Ja, det skal vi. Så er vi ved at være klar. Det var lidt panik før start. Men vi har kun 23 minutter. Men der er også 3 minutter endnu. Det skal jeg lige se. Søren Bunde, der er i billedet her. Nå, Sten. Ja, der er stress på. Så er vi klar igen efter. Vi havde lige lidt problem med noget strøm og noget netværk og sådan noget der, men det regner vi med, at vi har oppe at køre nu. Så vi ser frem til en 3-3,5 time her, hvor vi skal se rytterne fra 5 lande i år. Det bliver altså Danmark og Spanien og England, ligesom vi havde sidste år, men så har vi også inviteret nogle tyskere med, og Belgien også. USA, de kunne desværre ikke få nogle natteravne stampet sammen, så de måtte desværre melde pas i går, så der kommer desværre ikke noget hold fra USA. De danske drenge, de er over på siden, og I kan se dem i det lille vindue nede til højre, og de er fuld gang med opvarmningen. Tommy, han har allerede knappet op, så han er ved at være varm. Sammen med Skovsgård. Mens vi andre, vi sidder her og slapper af og venter på at få noget øl på et tidspunkt, så kan I godt gøre klar hjemme i skærmene, fordi det bliver et spændende race i dag. Det bliver særligt spændende i hvert fald for mig at se, hvordan de to nye nationer, de klarer sig, fordi dem kender jeg ikke så meget til. Man kan sige, at dem fra Belgien af, og nogle enkelte af tyskerne har jeg kørt mod i nogle af live-løbene. Bekuls egen live-løb, dem jeg har om torsdagen typisk. Hvorimod nogle af dem fra Spanien af, jamen der er stort set ikke nogen af dem, jeg kender. Moreno har jeg kørt mod, men de andre har jeg, så vidt jeg ved, ikke kørt mod. Vi har jo Pep Tadsi og Lyon, der han var jo rimelig suveræn sidste år. Han vandt faktisk alle 3 etaper. Desværre så var hans hold så ikke stærkt nok, så det rakte desværre kun til en anden plads. Men vi har holdene på skærmen her, og vi kan jo se, de har fået forskellige tøj på. Vi havde jo håbet, at Bekul kunne levere noget rigtigt teamtøj, altså med i de rigtige farver, med de rigtige flag osv. osv. Men de svigtede desværre igen i år, så det er nok klar om 14 dage, ligesom sidste år. Men vi kan se, at Belgien, de har fået en grå og grøn dragt på. Danskerne er i rødt og hvidt, som det skal være. Tyskland har fået en sort dragt på med gule striber ned ad siden, og England kører helt blot. Og så Spanien, de har taget Kill Bill på. De tænkte sikkert på, at Bill fra England, han skulle med i år, så det var passende. Men han har desværre ikke kvalificeret sig i år. Han har været lidt skadet, så han har simpelthen ikke klaret kortet i år til holdet. Faktisk er jeg lige nødt til at bryde ind her, fordi så vidt jeg husker skiftet, jeg tror det var Belgien, der har skiftet trøje. Vi skal lige ind og se her på Nations Cup side. Ja, Belgien, de er kommet i gul og godt i stedet for, kan jeg lige lave et kig her. Okay. Hvor har vi Belgien der? Ja. Men vi skal nok kende forskel på dem alligevel. Det burde ikke være noget problem. Men det er ham der jo heller ikke. Jeg ved ikke, om vi skal gå de forskellige hold igennem. Nu har jeg dem på skærmen herovre, så jeg kan se, hvem vi har. Så starter med Belgien, ikke? Jamen, der har vi Vincent van Herpe, som på Begule hedder Vincent BH. Og han er profi 2. Og ja, det er sådan et fornuftigt niveau. Han er 40 år gammel og har en vægt på 83 kilo. Så har vi Frederik Vatier. Han er profi 3, 44 år gammel og vejer 77. Og så har de vil ikke hilde. Nu slog Søren lige væk fra det, så nu kan jeg ikke se det. Vi er altså kun 23 ryttere. Ja. Er nogen, der kan se, hvad vi mangler? Og vi mangler nogen. Vi mangler et par ryttere, kan vi se. Jeg kan lige slå over på rytterne her. Jeg skal lige se, hvem det er, vi har. Vi har... Jeg har det mere debatisk. Jeg kan se, at jeg er røget ind i den fejl med, at jeg kun kan se nogle af rytterne. Så når starten går, så er jeg nødt til at logge ud, og så logger jeg ind igen. En lille uhensigtsmæssighed i Bekul simulator. Tommy. Der går starten. Vi mangler en Tommy. Og lad os se. Tommy fra. Det ser ud til, at vi mangler Tommy Boy fra England. Han er ikke kommet her ind i løbet nu. Det er Tommy Vatt, der har lagt sig godt i spidsen. Han er kommet over nu. Mik Mark bagefter. Et suverænt dansk, der sidder oppe i front. Og vi kan se... Team Danmark var lige ved at sige, at de har lagt sig i spidsen, men Pep Tadsi, han kommer som sædvanlig som en maraton løber bagfra og indhenter den op. Husser overhaler ham lige om kort øjeblik.
det sker faktisk lige i det øjeblik. Og nu har vi altså igen Spanien i front, ligesom sidste år. Men der er fire danskere lige bagved, så hvis de lige kan få... Og jeg er nødt til lige at gå ud af simulatoren ind igen, så fortsætter Sten. Ja. Han kan se, hvordan der... Jeg har simulatoren på sin egen skærm, så... Pep, han ligger virkelig fra land. 650 watt, 756 i gennemsnit indtil videre på de første... Ja, nu kan jeg ikke se tiden, den er som sædvanlig i hegnet her. Men der er kørt 1,2 km, så det er sikkert gjort på et minut formentlig. Men han ligger med 67,6 i snit, så det er en pæn hastighed. De fire danske, de er nu lige på halen af hinanden, som det ser ud til, det er, så burde det altså være smalt sær at lægge sig op foran og få ham passet ned bagved. Men som vi ved, så er Pep, han er bare brølt stærkt, så det bliver altså... Det bliver svært at holde ham bag. Moreno, han kommer også ned. Han ligger sådan set i slipstrøm af danskeren der, ikke? Og Michael fra Tyskland også, han er også med på vej frem. Så det ligger tæt op foran. Der er lige en enkelt, der hænger hernede bagved. Jeg scroller lige ned på min skærm og ser, hvem det er. Det er Robinson fra England af, ser det ud til, der hænger lidt. Jeg skal så lige sige, at Robinson, han kom med på et afbud. Det skulle have været CXR Andy, som skulle have kørt hans plads, men han fik desværre noget mandeinfluenza eller noget, der ligner, så han måtte desværre melde forfald her i løbet af ugen, og så meldte JJ Robinson sig på banen og tog hans plads. Man kan sige generelt ind på CycleChat, som jo der de engelske de rutter, de kommer fra, der har været en stor kamp de sidste mange dage om ikke at blive kvalificeret, fordi de var nede på, at både den ene og den anden blev syg, så dem, der sådan lå lige for at skulle være ind som første reserve, de begyndte så faktisk at nærme sig holdet, og det var de ikke alle sammen lige helt forberedt på. Rent faktisk, der skulle det have været Bill S., som skulle have været inde i stedet for JJ Robinson, men han havde været så snu, at han havde sendt sin trainer til Tommy, altså fra Team CycleChat af, fordi Tommys træner en eller anden grund brændte af her i onsdags eller torsdags. Så så Bilse lige snittet til at sende sin træner til ham, så kunne han da i hvert fald ikke blive kaldt ind som reserve. Så det har der været meget snak om, derinde, hvem der skulle afløse, hvis nu var nogen, der blev syge. Så vidt jeg ved, så er der ikke nogen afløser for det danske hold. Så vi håber, det holder, og de holder. Hvis vi nu kigger lidt på løbet igen, jamen det er... Der er stort set ikke ender, så Pep han ligger i front, og Jakob Skovsgaard lige på feltet nærmere, lige at sige. Og Musev han ligger et par sekunder bagud. Og Moreno er kommet op nu som fire, og ligger også godt til. Men der begynder faktisk allerede nu at blive lidt spredning op foran, altså fra Pep og så ned til 6. pladsen. Der er faktisk næsten 10 sekunder allerede. Skal vi køre ned igennem listen, Sten? Jamen, det kan vi godt gøre. Nu tager vi lige over på din skærm. Det er dig, der styrer. Ja, det er dig, der styrer streamen jo. Lige derovre på den skærm i stedet for. Ja. Vi har mange skærme i gang her. Ja. Den ene viser live feed, og den anden den viser YouTube stream, så den er lidt bagefter. Men vi har kørt lidt ned. Vi er stadigvæk i top 5. Nick Mark og Michael fra Tyskland, og så kommer Tommy Watts. Ligger også slås lidt med Triple AC fra England af. Nimbus har vi også med, Tommy og Nimbus, de ligger alle sammen på hjul der, de tre der. Så har vi Tommy fra England af, og Bridget, de ligger også og kører lidt sammen der. De falder 4 sekunder bagud i forhold til Tommy Watt, men kan de få det samarbejde i gang, så kan det godt være, de kan hente. Pascal fra Tyskland af, han hænger allerede 16 sekunder. Han har faktisk også vist nogle svaghedstegn, synes jeg, de sidste bikuneløb her. Der har jeg ikke været imponeret af ham. Det er ligesom, om han er, jeg ved ikke, om han har slappet af, eller han har været syg eller et eller andet. Han har simpelthen bare ikke været hurtig nok i forhold til, hvad han plejer. Så har vi en spanioler der med CZS, jeg ved ikke, hvad han hedder. Ham kender jeg ikke. Hellboy 77, ham havde vi med sidste år. Han har skiftet til en Tax Neo i mellemtiden, ved jeg, og han har kørt en masse af Swift. Så jeg ved faktisk ikke lige, hvad niveau han ligger på Bikuni. Jeg ved faktisk heller ikke, om han kører på Bikuni i dag, eller om han kører på en Tax Neo. JJ Robinson, ja, det er det svageste led på det engelske hold, sådan objektivt set. Ham kan jeg på en god dag køre lige op med. Og det samme med Eno og Loki fra Tyskland, ja, dem kan jeg også godt køre fint op med. Winston VH kender jeg ikke. Olivier Gallet, ham har jeg også kørt mod. Han plejer at slå mig. Gilles Devilles, ja. Han kender Alex meget til. Og Lars Jens fra Tyskland af, har jeg heller aldrig kørt mod. Greg Gallet. Det er også en fornuftig rytter. Frederik kender jeg heller ikke desværre, og heller ikke ham, der er Iago XTT fra Spanien.
vi er lidt handicappet af, at vi kører så mange løb i Danmark, ikke? Så vi kører ikke så mange løb mod så mange udlændinge. Jeg kører med i Cycle Chat lige her, så jeg kender de engelske rytter rimelig godt, men de spanske, der, ja, dem kender vi ikke andet for nogle ranglister. Og det er primært, at vi kunne vinde godt. Ja. Jeg tænkte, skulle vi tage en lille kig på ruten via Relive? Ja. Så sætter vi lige den på, og den kommer her. Det er jo glad fra årets hærvejsløb. De sidste kilometer af den, det sluttede som bekendt i Viborg. Så det er sådan en typisk dansk rute, hvor der er forholdsvis fladt, men så alligevel lige ned i Dollerup Bakker, der kommer lidt til bjergfronten også. Jeg har selv kørt, og det er et fantastisk godt løb. Vi ser her, hvordan den snor sig gennem landskabet, og her kører vi lige gennem Dollerup. Der kommer så et Dollerup Bakker, og vi kommer ind til Valle, og så ender ind i kaserne, ind i midten af Viborg, sådan set. Det er jo en fantastisk tur ind igennem Bogaden og sådan noget, hvor der er en røde løber lagt ud, og folk går og klapper og hæpper. Det er rigtig lidt, så det også tør at være. Det synes jeg, dem der har mulighed for at tage en tur til Hærvejsløbet, der er mange skældige. Der er mange skældige distancer i år. Ja, som vi kan se, 1,8% her på stier mest. I gennemsnit 1,9 og lige knap 22 km. Så det er en god rute at starte op på. Tilbage i løbet igen. Vi kan se, at Jakob han har lagt sig foran Pep. De har faktisk skabt sig et fornuftigt lille hul ned til Bridgie. Bridgie og er faktisk også rigtig stærk rytter. Ham og så Triple AC, det er dem, der skal holde øje med på det engelske hold. Det er dem, der skal skrabe pointene sammen. Tommy har kørt, ikke Tommy Watt, men Tommy fra England her, har også kørt nogle fantastiske løb, hvor han faktisk har kørt op med dem. Men det var måske bare hans trainer, der sang på sidste vers og gav ham lidt ekstra Watt. Så jeg regner ikke med, at han kan klare sig i dag. Nu har han fået Bill Isses trainer, så det går sådan lidt andet. Jeg tænkte på, om vi skulle introducere vores to kommissærer, som sidder her ved siden af os. Måske vi lige kan køre kameraet hen og se. Og vi har lige en præsentation her. Det er Henrik Abild, som sidder til højre i billedet. Og så er det Henrik Mærvig, der sidder til venstre. Og det er dem, der holder øje med løbet. Og at alting går retfærdigt til. Så det har der styr på os, så det er super godt. Vi er faktisk ved at have næsten et halvt minut nu fra Skovsgård og Tartsi, som ligger og trækker fronten heroppe. Altså, de har næsten et halvt minut ned til Bridges, så man må sige, at de har lagt sig rimelig seriøst i front. Lige om en kilometer spængighed og sådan noget lignende, så går det nedad. Og der må vi jo forvente, at Jakob som sædvanlig lægger nogle kilo bag, og så vi kan faktisk allerede høre nu hans trainer. Så hvis det larmer meget, så er det faktisk Jakobs bikune, der er oppe i omdrejningen. Slap frem, så tror jeg, at de der skulle lige have pustet. Og vi kan se, at Bridgie, han sakker længere og længere bagud, og selv Pep, han er blevet sat på her. Jakob han ruller nedad, Pep med Pep på hjulet, så nu er de snart ved at være nede i bunden, og så går det altså lidt opad igen, og så får vi lige se, hvordan han kommer op. Ham der lukkede på sidst. Tager lige ned på bunden af her. Det er kommenterer på det, du ser derovre. Det er live. Ja, det er også live. Ja, det vi ser, det er det, du kommenterer på. Det vidste vi også godt. Men vi kan se, at Belgien de har faktisk lavet en lille formation nede i bunden nu med tre mand sådan inden for de sidste fem placeringer. Og det er jo selvfølgelig ikke særlig godt, fordi det giver altså ikke ret mange point. Kan man sige. De har også en enkelt spanioler dernede, for ham Jakob, han hænger altså også lidt. Og det bliver altså svært at få dem op. Loki, ja, som forventet, han er det svageste led i Tyskland. Sidst jeg kørte mod ham, der tror jeg slog ham over et minut, så ja, det bliver altså også svært for Tyskland. Det er Pascal, de skal satse på der, og han er som sagt, ja, han har ikke kørt særlig godt de sidste tre løb, jeg har både cyklet mod ham og set ham køre, så det bliver lidt spændende at se, hvordan han klarer det. Nu kan vi se op foran igen, der er de faktisk begyndt at hente lidt ind igen, og det er selvfølgelig fordi Jakob og Pep, de har mødt den største stigning på ugen. Så hvor de stiger her ved 9%, så jeg kan se, at Jakob han har smidt kæden. Det er jo ikke særlig heldigt, men det er garanteret deadstop, der lige har gjort det. Ja, det var deadstop. Ja, så han falder altså bagud. Det er der bare ikke noget at gøre ved. Kom så, Jakob.
Det er bare op på hesten igen, og så afsted. Der giver han gas. Han giver den gas nu, kan I se. Han er helt blodrød i hovedet. Han er tæt ved at gå og koge over, men også ved at hente Pep allerede. Så han er næsten op på hjul, og så får han lidt luft heroppe på toppen, så kan han jo. Men desværre, det, er flot. Det kostede altså lige den der føring, de havde fået på et halvt minut ned til Bridget. Sådan er det med BQU. Vi har desværre det der problem med deadstops, især hvis du vejer 80 plus og går fra minusprocenter til plusprocenter. En voldsom ændring der, så bliver vi altså ramt af deadstops. Så det er desværre ikke noget at gøre ved. Det er ens for alle, i hvert fald alle, der kører med en pro-trainer af nyere data. Man kan på rugen smide den ud, men det er noget, vi kunne, vi skal gøre på forhånd. Og det er man altså ikke for at gøre. Skulle vi tage et kig ud over lokalet og se, hvor mange tilskuere der egentlig er? Som til i en tynde her rundt om. Jeg prøver at se, om jeg kan dreje kameraet en lille smule. Så kan vi da få en idé om, at der er opbakning. Herude. Det ser ikke ud til, at der er så mange, der har fået forsynet op i øl. Jeg ved ikke, om baren den er åben endnu. Jeg kan ikke se en eneste øl i hvert fald, så baren er nok ikke åben endnu. Der har vi vores to kommissærer nede i hjørnet. Og fotografen omme bagved, Peter Stjær. Løbsmæssigt, jamen Skovsgaard, han har jo taget fronten nu, og han er på vej nedad igen, ikke? Så tæller kiloene godt. Pep hænger lidt, 13 sekunder bagefter, men selvfølgelig helt klart stadigvæk med. Og de har igen fået et fornuftigt forspring ned til de resterende. Tommelvært, han er faktisk lige ned på helt op til 40 sekunder bagefter. Nu kommer han op over bakken også, så må vi forvente, at han også kan få lidt gang til. Han sidder og kæmper lidt derovre med et eller andet, ser det ud til. Vi må se, hvordan det går. Bridget og AAC, de er kommet op og kører sammen nu. AAC har lagt sig på hjul af Bridget. Det plejer faktisk at være omvendt, når vi kører sammen med dem. Så spændende om AAC, han ligger og slapper lidt af her, og så giver han en skalle til sidst. Altså, det er jo ingen hemmelighed i de lejeløb, jeg har kørt med CycleChat. Der er det sgu altid AAC, der trækker ledet, som jeg så må sige. Hvis der er nogen, der hænger, så er han ikke bare for lige at gå ned og hente nogen op. Jeg ved ikke, hvor han får kræfterne på. Manden er angiveligt 57 år gammel, ikke? Men jeg har aldrig set et billede af ham, så jeg ved ikke, hvordan rent fysisk ser ud. Det kan være, at han har bare kæmpe store lårbasser. Der er lyd på igen, så tager jeg det. Ja, Søren, han vil lige gå en tur ud blandt publikum og høre, om der er nogen, der har nogle bevingede ord. Jeg skal lige høre, om mikrofonen virker. Jamen, den virker fint. Ja, vores opstilling er selvfølgelig lidt intimistisk rundt omkring. Vi kom her omkring kl. 9 i morges og måtte sætte hele grejet op, både cykler, computer, netværk og alt muligt. Så der har været, som så vanligt, været lidt kaos på, men vi tror, det hele det kører nu, og det vigtigste er i hvert fald, at rytterne de kører. Og der kan vi se, at Pep han igen har lagt sig i front nu, og Jakob han ligger lige rundt. Lige løftet pulsen 10 slag. Ja, jeg har slet ikke fået kigget på deres puls, men jeg har hørt, at Pep han har sat pulsen 10 slag op, så det er klart, det skal jeg give noget. Han ligger på 156, det er jo ikke for, det er usædvanligt højt. Men han kører, Jakob ligger på 168 og 164 i gennemsnit, så... Så han er noget højere op, men han har selvfølgelig også noget større. Jeg skal lige høre Jakob, hvordan synes du det går med Pep? Er han hård? Han er meget hård. Okay. Han kører op ned i fart hele tiden. Ja. Og du tabte kælen lige før, men er det noget, der er bedre, ikke der? Ja, det er jo træls, men det ser ud som om, at så fik jeg en lille medvind bagefter. Og så hang det sammen det hele. Super. Fortsat god løb. Tak. Ikke om han ville ud og spørge nogen af publikummerne også, om der var noget der, eller hvad? Nej, det orker han ikke. Den tager vi lidt senere, det kan vi eventuelt gøre i pause. Så altså, jeg er ikke journalist, men hvis der er en journalist i lokalet, så er der et job ledigt.
Dem i lokalet kan så ikke høre, hvad du siger, Søren, desværre. Nej, desværre. Det hjælper ikke så meget. men man skal sige, jeg kunne forestille mig, at vi her i pausen mellem de enkelte etaper, så kunne vi jo lige gå en tur rundt ud i blandt folk på ude og høre lidt, hvem de er og så videre, ikke? Mange af os kender jo hinanden inden fra Facebook, ja, men det er jo rart nok lige at se folk i virkeligheden. Vores ansigter på Facebook ligner jo ikke nødvendigvis det, som løber rundt med i virkeligheden. Så nu synes jeg, min skærm den fryser herovre, men det er det sædvanlige problem med min. Den fryser. Det er da godt livestream, men det kører. Når der står 0-3, der så kører det igen. Nu er du i gang igen. Ja. Jeg ved ikke, det er min computer, der har et eller andet problem, det er ret overbevist om. Så det lever vi med. Jeg optager selvfølgelig også løbet, ligesom jeg plejer, og lægger det op, når vi er færdige. Men det bliver selvfølgelig uden speed, det bliver bare ren race, som man skal sige. Vi kan se, de har fået sig et rigtig fint forspring, de to, Pep og Jakob, har næsten et minut ned til Tommy, hvad? Og de to englænder, de ligger og kører sammen med Morten Musøv, længere ned i markerne, og så har vi Nick Mark. Han ligger et halvt minut bagefter, så der er ikke rigtig noget medvind der til ham. Og så kommer de ellers hele vejen ned. Der er faktisk ikke rigtig nogen, der ligger på hjul af hinanden. Jo, Peter Robinson, han ligger lidt på hjul af Eno, men ellers så er der faktisk lidt spredning på, så der er ikke så meget... 3, 4, 5, 6 ligger der tæt. Ja, men altså, jeg snakker om dem, der ligger nede bagved. De er faktisk ved at være spredt for alle vindene, men top 6. Der er nogen, der kan drage lidt nytte af noget drafting der. Der er ingen tvivl om, at Pep og Jakob, de skal nok rulle den her hjem. De ligger på hjul af hinanden og skifter til at tage føring. Så det bliver helt klart dem, der vinder. Det bliver lidt mere spændende om 3. til 5. plads, fordi der kan sige, at Bridge i øjeblikket, han ligger i en dansk sandwich der, så... Hvad sker der? Musso så op foran. Hvis Musso han lige kunne komme op på hjulet af Tommy, og lige kunne arbejde lidt sammen, så kunne det være rigtig guld. Både AAC og Bridget, de ligger på hjulet af hinanden, så de drager virkelig nyt af det her draft. Det har de gjort i rigtig mange opvarmningsløb op til. Der har de har faktisk ligget op foran og ligger og kørt mere eller mindre på rulleskift. Sådan at, det er jo noget af det, der giver rigtig meget på at blive gulet, ligesom i virkeligheden at kunne ligge på hjulet af hinanden. Så vi må se, hvordan det går. Musev og Tommy Vats, de er kommet op sammen, og nu er Musev lagt op foran, og Tommy på hjul. Og de har fået 5 sekunder ned til AC og Brady. Så det ser fornuftigt ud for om ikke 4, eller om i hvert fald 3 toppoint til Danmark. Jeg tænkte på, Sten, skulle vi ikke lige præsentere rytterne, for det kan seerne jo ikke nødvendigvis se. Så, vi kan starte ude fra venstre af, der har vi Nimbus, altså Michael Lim. Så har vi Mik Mark, altså Michael Madsen. Så har vi Morten selvfølgelig. Morten Hulsøv, Bundgaard Pedersen. Og så har vi Tommy Vats, han har fået dræberblikket på, kan vi se, skærer tænder allerede. Og Jakob Skovsgaard herude til højre, han sidder og træder de sygeste vats, som han plejer også. Fuldt fokuseret. Så det er det danske hold. Det kan sige, at vi har to genganger fra sidste år kun. Jeg tror, det er to genganger. Tommy Vatter og Jakob blev også cyklet sidste år. Morten blev desværre forhindret. Morten var ikke med. Han skulle til en begravelse, så han kunne desværre ikke deltage. Og Mik Mark, jeg kan ikke huske, han var vist forhindret af en eller anden grund. Og Michael Nim, han var vist slet ikke med i ligaen sidste år, som vi kan huske. Så han er en helt ny mand, men som også har klaret sig rigtig godt i mange af ligaløbene her i år i Danmark. Vi kan se, at Jakob og Pep, de ligger bare og trækker deroppe foran to og skifter hele tiden fra 1 og 2. Og Tommy Vatt og Musev, jamen, de ligger også nu og kører på hjul af hinanden og har 6 sekunder ned til Bridget. Så vi lige kører lidt ned igen. Lad os lige se, om det ser helt skidt ud nede i bunden. Er der nogle gevaldige spring der? 37 sekunder, 19 sekunder og 20 sekunder. Ja, det er der. Ja. Bare lige køre længere ned af. Okay, Nimbus, han har lagt sig på hjul af Tommy fra England af. Nu prøver han op foran, og Michael fra Tyskland hænger også på, så de kan få lavet sig en lille time der. Med lidt held, så kan de måske få kørt sig lidt ind på Moreno fra Spanien, fordi han ligger altså alene i øjeblikket. Så det ser i hvert fald fornuftigt ud. Vi har ikke nogen danskere. Den lavest rangerende dansker i øjeblikket, det er på plads nummer 10, så det lover rigtig godt for pointhøsten til Danmark.
Sten, har du styr på reglerne og pointsystemet osv.? Skal vi prøve at gå det igennem? Ja, det har jeg faktisk ikke helt nu. Sidste år var det noget med 15 point til deling. Jeg ved ikke, om der er 25 point til deling i år. Lad os prøve at se. Får vi lige frem vi på skærmen her. Vi har skærmen her, reglerne. I stage 1 og 2, der er det... Der får de point fra 60 og ned og springer i, okay. I skridt af 10, eller i step af 10. To point per placering falder. I step af 2? Ja, i step af 2, ja. Præcis. Bliver lige korrigeret her fra kommissæren. Ja. Og så er det jo egentlig det land, der får flest point totalt, ja. Som så har vundet den etape. Som har vundet Nations Cup 2018. Det var et stage, et løb af gangen. Jamen, det hold, der til sidst har flest point på de tre etapper til sammen, har så vundet Nations Cup. Det vil sige, at man kan godt tåle at smide mand, og man siger, måske kun få et enkelt point eller to her på den første, hvis man til gengæld så kan brænde igennem på de andre. Men altså, hvis man vil være nogenlunde sikker, så skal man altså lægge rimelig godt til. Jeg vil sige, top 10 skal man have en eller to rytter mindst på alle tre etapper, bare for at holde sig nogenlunde ind i kampen. Og det kan vi nok allerede godt nu sige på Spaniens vegne, at det begynder vist allerede at knive lidt godt, ikke? De har med nogle spanier i top 10. Vi har Moreno og så Pep. To mand i top 10. Det er lige til øl, og Moreno han hænger nok der, hvor han ikke rigtig kan nå nogen, fordi det er... Der er ikke så langt til mål nu, og 10 sekunder, det er så langt. Men tre danskere oppe i toppen. Ja, vi har tre danskere. Det er ikke helt skidt. Så det er godt. Kan vi lige få Jakob til at spurte over stregen foran Pep der, lige at tage de 60 point, så vil det jo lyde rigtig godt. Og Musa og Tommy, hvis de bare holder kadencen, holder den kørende sammen, de to, så skal de nok tage 3.-4. pladsen også. Og det samme, jeg tror måske, AAC, han har tabt helt vildt i forhold til Bridgie. Jeg ved, hvad der er sket med ham. Jeg prøver lige på min skærm, og du prøver at tage Bridgie frem også, hvad der er sket med ham. Han er faldet meget, meget langt bagud. AAC, de kørte på hjulet hinanden lige før. Ja, vi kan jo ikke se hans puls. Han kører helt ned på 262 watt, det er jo, og 78 omdrejning. Det er meget, meget, meget langt som AAAC. Jeg tror måske bare, at han har vurderet, at den her kørt, og så holder han benene i ro og holder mit mark. Lige op og se, der sker der noget. Og front, vi se og høre, at Jakob er ved at tage. Han har de sidste 400 meter. Pep, han forsøger at hente ham. Det når han ikke. Pep. 1100 watt på Pep. Det er sygt meget. Jakob også på 1100 watt. Kommer der en lille stigning her der sidst, og der kan vi så desværre frygte, at Pep han med sin lidt lavere vægt kan hente Jakob. Det ser desværre også ud til, at Pep han kommer nu. Ej, han når det ikke. Der var lige et dead stop der til Pep også. Det er blevet tæt. Jeg er ikke sikker på den der. Jeg er ikke sikker på det. Det må vi have kommissæren ind over bagefter. Vi kan se Tommy Watt og Musev, de holder 3. og 4. pladsen her. Bridgie, han er på en 5. plads, og Mick Mark har nået AAC. Og spørgsmålet er, om AAC han bliver hentet af Moreno også. Det ser sgu skidt ud. Det ser skidt ud for det engelske hold, det må jeg sige. Nu kommer Moreno, han kommer faktisk op og henter AAC det her øjeblik også. Triple AAC er faktisk helt stoppet. Han kører 72 omdrejninger og 151 watt. Det er rigtig, rigtig, rigtig skidt for det engelske hold. Og mod Tommy Watt og Musev, de ligger bare... De ligger afstand ned til Bridgie nu. De behøver sådan set ikke rigtig at træde mere. Jeg lige vil sige, de kan rulle i mål. De kan bare rulle i mål. Men der kommer lige desværre et dead stop her, hvis man er uheldig. Så man skal altså ikke bare lige slippe trøjet. Men der er et halvt minut til Bridgie nu. Så det tegner til rigtig, rigtig godt med point til Danmark. Hvis Mick Mark han så lige kunne holde den også ned til Moreno, så kunne vi få endnu flere point. De ligger side om side i øjeblikket. Nede på en 6. 7. plads. Jeg tror Moreno han ligger og slapper lidt af i øjeblikket. Han ligger 56 omdrejninger på cyklen, ikke? Så han ligger sådan set bare på hjul og holder afstanden, så tror jeg han tager Mick Mark ind på afslutningen. Vi kan foran Moreno. Ja, Mick Mark han følger med. Og Bridgie, ham er vi ved at have i mål nu også. Går jeg ud fra, at han mangler lige 118 meter. Han kører sådan set også bare fri løb. Han kan ikke nå at blive hentet alligevel. Så det er fint nok. Men ellers så Moreno og Mick Mark, det er det næste spændende. Det er 6. og 7. pladsen, de slår sig om.
Den, ja, alle point tæller. Alle point tæller, ja, det er to point mere, hvis du kan tage en placering, ikke? Og Spanien har i hvert fald brug for alle de point, som de overhovedet kan skrabe sammen. Nu er der 500 meter fra Moreno her, kan jeg se på min skærm, så... Vi er i tvivl. Vi er så tæt, Jacob. Det er sat med det. Nu rykker Moreno foran, det er jo det, jeg sagde. Ja. Han lå lige og ventede og bagpå at tog ryggen. Nu kommer lige den der stejle stigning her. Jeg kender ikke Moreno. Jeg synes, jeg husker, så er han sådan en 80 kilos rykker. Skal der hæves på Mikmak? Så nu kan vi få en fuldgasråb fra publikum, så kunne det være, at det lige kunne hjælpe Mikmak op foran. Ja, det når I ikke nu. Det når I ikke nu. Desværre, Mikmak, han må give op til Moreno. Han taber med 6 sekunder cirka til Moreno. Så har vi Mikmak, han ruller i mål nu her lige om få sekunder her. Han tager den stille og roligt. Og så får vi faktisk en dansker ind også på 8. pladsen, så man må sige, at vi tager, så vidt jeg lige kan tælle, så tager vi hele top 10. Alt hvad vi næsten kan skrabe, så alle mand i top 10, så det er super godt. Næste mand i mål, det er altså Nimbus for Danmark, han mangler lige godt 50 meter, og han er på vej ind over nu her til klap, så alle var på publikum af, og han ruller over mål i det øjeblik. Så har vi Michael fra Tyskland, han er også rullet over mål. Og næste mand, der kommer rullende, bogstaveligt talt lige så stille, det er Tommy fra England af. Det var Michael fra Tyskland. Så kommer Triple AC her, han bliver så den næste. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er sket med ham, det ligner ham overhovedet ikke. Han er gået helt ned, jeg ved ikke, om han har tabt modet eller tabt kæden eller et eller andet. Det er helt usædvanligt. Det så meget mere mystisk ud. Lige pludselig tabte han et minut i forhold til Bridge. Ved I, hvem der blev nummer 10? Det gjorde... Den næste kommer mål, det er altså Triple AC, men igen, han ligger nede på... han ligger godt nok på 400 watt, men 83 omgang. Pum, der blev han overhældt af Pascal fra Tyskland. Han kom, Spitkovski, han kom lige med fuld knald på der ind over målstregen. Og den når han lige ind over nu her. Så mangler vi Triple AC. Jeg kan have min tvivl, om han måske endda kan nå at blive hentet. Han har 25 meter til mål, så det gør han ikke. Ja, det går nok. Men det er godt nok. Det ser godt nok skidt ud for Triple AC, det må jeg sige. Jeg ved simpelthen ikke, jeg ved ikke, om I kan få en kommentar ind på CycleTab, om der er nogen, der har kontakt med ham og ved, hvad der er sket. Så mangler vi... Så får vi en spanier over målstregen her. Vi er kommet ned til det tynde øl nu, så der går lige et minuts penge, inden vi får sidste mand i mål. Hvordan er det næste start? Lad os lige tage programmet her. Næste start, der starter selve løbet, starter klokken 12:00 dansk tid. Så starter opvarmningen 10 minutter, 10 minutter før. Hvis vi lige vender tilbage til løbet, så kan vi faktisk se, at det ser ret skidt ud for Belgien. De har faktisk tre mand inden blandt de fire mand. Fem. Det er stort set hele de belgiske hold, danner bagtroppen, så jeg er lige ved at sige allerede nu, at deres løb det er i hvert fald kørt. Det kan de stort set ikke nå at hente på de andre etaper. Ikke når vi kender det danske holdstyrker, og hvis Triple AC han af en eller anden grund kommer til hægterne igen, jamen så giver han altså pænt meget gas også. Loki, som jeg sagde tidligere, han er heller ikke en specielt stærk rytter. Lars Jens kender jeg ikke, men det ser også ud til, at han har måttet give lidt for tabt her i... I kan se, den næste mand, der kommer i mål, det er endnu en belgier, det er Vincent fra en eller anden ting, Herpsi eller hvad han hedder. Så har vi ham spanioleren, som... det var ham, der kom sent ind i løbet. Ja, okay. Han joinede åbenbart lidt sent, Jago, så han har selvfølgelig haft lidt at indhente, så vi kender ikke lige helt hans niveau. Der skulle være en rimelig stor chance, hvor han nåede næste løb, men han har en halv time til det. Nu skal han selvfølgelig lige i mål først. Men han tager den lige til sidst, eller hvad? Ja, jeg mener, du vinder, men vi må lige se på... Ja.
Det vi lige vil fortælle os, det er, at der i øjeblikket kører en publikumskonkurrence. Den kører faktisk herovre i, jeg tror det herovre i baggrunden, et eller andet sted, hvor man, hvor der er sat en bikul op, og så kan man køre fire runder på velodromen. Og inden man gør det, skal man gætte, hvor lang tid man er om at køre de fire runder. Og der er så nogle ganske fine præmier. Første præmien, det er Bicool Smart Pro 2, som er den, man kører på. Altså den, der gætter sin tid mest nøjagtigt. Og anden præmien er to valgfri startnumre til hærvejsløbet. Og tredje præmien er en 8-1-boks fra Mokov. Så ganske fine præmier, der er blevet sponsoreret til dag. Og det er altså alle publikummer, der kan deltage i den konkurrence. Så, så kig forbi. Jeg kan se, der i hvert fald er åben for kaffeautomaten. Jeg ved ikke, om Falk Unimontage og HPS de har fået tændt for fadelsautomaten endnu. Jeg kan stadig ikke se nogen folk med fadøl, men jeg kan i hvert fald sige, at kommentatorstolen, vi er ved at være tørstige. Eller jeg er i hvert fald, så hvis der er nogen bare folk, der hører det her, så må jeg gerne sælge en kold fadøl hernede. Jeg har faktisk indgået en lille stilletigende aftale med englænderne om, at jeg skulle sige cheers en gang imellem, så de husker at drikke i løbet af løbet. Jeg har desværre ikke fået noget at drikke nu selv, så jeg kan lige knytte lidt i... Man kan ikke sidde og skåle i tom glas, fordi det, så skal man jo... Ja, så skal man give en omgang, har jeg hørt. Det bliver lidt dyrt her, valgte folk. Så vi er ved at have de sidste rytter i mål, og det bliver Frederik fra Belgien af. Vi kan se, han er også en af dem, som kører uden pulsmåler. Det kan man jo gøre af flere årsager. Man kan gøre det af taktiske årsager, fordi modstanderne ikke kan se, hvor man ligger henne. Der er jo nok flere lande, der har nogen med på sidelinjen, som ligesom kan lege direktør sportif, eller hvad det nu hedder, sportsdirektør, og fortælle, hvordan de andre, ligger ind pulsmæssigt. Det kan man måske bruge taktisk. Det kan også være, at man bare har valgt her. Men jeg mangler helbøj. Nu har jeg faktisk ikke lagt mærke til, om alle danskerne har puls. Det har de vist ikke, men nogen har i hvert fald. Simpelthen for at undgå forstyrrelser mellem for mange pulsmåler, man får det blandt sammen. De har jo forvejen rigtig meget trådløs op at køre med mobiltelefoner og andet puls til det ene og det andet og det tredje. Så jo færre fejlmuligheder og støjkilder, jo bedre. Så. Ellers må vi sige, at Bicool har rent undtagelsesvis faktisk kørt helt uden problemer i dag. Så det er nok godt, at det ligger sådan en lørdag formiddag, hvor der ikke er så stor belastning på systemet. Ikke? Og vores netværk hernede, det har vist også, efter diverse strømopbrud, så fejl 40, kald det hvad du vil, så er det faktisk også spillet, og det var faktisk et af de store, ja det var noget, det var jo allermest nervøs for, at det ikke ville virke, og vi har desværre, jeg har hørt hernede fra, at det kørte elendigt, men vi har selv haft vores eget udstyr med og har sat det på og haft fat i leverandøren, og de har været skruet lidt hist og pist og sådan noget, og så nu ser det faktisk ud til, at vi næsten kan køre med fuld bredbåndshastighed hernede, så det er super. Skal vi gå på en lille pause? Ja, vi går lige på en lille tissepause og drikkepause. Så vil jeg gå op i baren og se, om øludskænken den er startet, og ikke. Hvis ikke, så får det sat i gang. Så slår vi lyden fra her. Vi slår lige lyden fra her, men så får I noget baggrundslyd fra lokalet af. Det er godt. Og nogle billeder derude fra også måske. I'm going to go to the next one.
Thank you.
Thank you.
Så Sten, så er vi ved at være klar igen. Okay. Så godt, du lige gjorde opmærksom på det. Ja, vi har ikke noget video på, også to, men det er op i kameraet. Du vil gerne have video på. Ja, men det er fordi... Værsgo, Sten. Nu har jeg været op og hente øl. Nej, du har øl. Jeg har kun kaffe. Cheers, English mate. Cheers. Have a good one. Ja, det var vi lige ved at gå glip af starten her. Ja. Vi er tilbage til etape 2. Kan vi lige få etappen frem, så vi kan se, hvad det er? Skal jeg lige lave en video? Vi tager sgu lige den her. Ja. Nu bliver det jo en lidt mere grupperet rute. Vuelta-rute fra 2013, etape 10. Og der ved vi jo traditionelt, at spanjolerne klarer sig godt, i og med, at de er lidt lettere end os danske. Ups. Nu har Jakob Skovsgaard i gulvet, kan jeg se. Min kuglen overlevede vist nok. Det er lidt glat i cykelsko, kan jeg se. Vi håber, han kommer på cyklen igen. Men som sagt, spanjolerne burde klare sig godt her. I og med, at de er lidt lettere. Men vi må desværre så også sige, at i hvert fald mindst en af spanjolerne allerede er ude. Hellborg 77, han gennemførte faktisk ikke første etape. Han kunne angiveligt være blevet syg. Se ind på Vikunen, han har kørt 15 km, det er nok inklusiv opbakke. Det er ikke bare, at han har kørt på selve ruten. Jeg skal lige høre kommentarerne, der var der ikke mere, der var udgået ud over Hellborg? Nej. Det var der ikke. Moreno, han havde ødelagt Vikunen. Ja, okay. Morenos Vikule havde han åbenbart slidt op allerede, så det var gået i stykker, men han har haft en reserve, så han skulle være med i næste løb også. Vi kan lige... Skal vi se Moreno, det er, hvem er det, siger du? Fra Spanien af der. Det er Jorge okay. Moreno der. Han er lige 3, så det er også en fornuftig rytter. Cesar Pereira. Julio La Plaza. Julio La Plaza, det er ham, der kører i stedet fra Cesar. Eller har de byttet om nu? Jamen, Cesar kommer med. Nå, okay. Fordi Hellborg er ude, så Cesar kommer med. Okay, jamen, vi får høre, at Hellborg han har fået en afløser. Cesar, som egentlig havde meldt afbud, han er af en eller anden grund blevet klar alligevel. Og han går så ind og tager Hellborgs plads, og det er sådan selvfølgelig fordi det er derfor. Ja, han tager Hellborgs plads i løbet simpelthen. Og det forklarer selvfølgelig også, hvordan han lige kunne hurtigt få ny træner frem. Det er selvfølgelig fordi Cesar han lige nok sidder hjemme i sig selv og er klar til at hoppe på i stedet for. Vi tager lige en lille vue ud over cykelbutikken her, kan se folk, de står og snakker vældig. Der er ikke så mange, der var op og tanke øl endnu. Men jeg skal hilse at sige, at den er dejlig kold. Den er selvfølgelig sponsoreret af Falk Unimontage. Så Carsten Falk, han står klar deroppe med håndtaget. Han har taget sin søn med til at skænke i dag. Så, Og hvad er kommissærerne arbejder stadigvæk? Hvad arbejder vi på derovre i hjørnet? Jamen, der er vi ved at tjekke vægt og sådan noget, men det når vi ikke at blive færdige med. Det er etape 1, der arbejdes med nu. Altså, jeg ved ikke, om vi har fået resultat fra første etape op på siden. Jo, det har vi. Det har vi, ja. Hvis vi lige skal tage den. Jeg ved ikke, de har en regneark, men jeg tror ikke, den er lagt online endnu. Men vi kan sige, nummer 1, det bliver Pep Tatsi. Han tog lige Jakob på stregen. Nummer 2, det blev så Skov. Nummer 3, de står ikke rækkefølge her. Vi skal lige have den sorteret. Jeg har den her på min skærm. Tommy Watt, han blev 3'er. Museo, han blev 4'er. Bridgie for Team CycleChat, han blev 5'er. Moreno, 6'er. Og Mick Mark, 7'er. Michael Henne, 8'er. Nimbus, 9'er. Og dermed så har vi faktisk alle danske rytter i top 10. Det var fantastisk. 10'er, det blev Tommy fra CycleChat. Pascal Spitskovski satte en spurt ind til sidst og slog en AAC. Så han blev altså 11'er, og AAC blev 12'er.
Peter Robinson fra Team Cycling blev 13'er. Så har vi Julio La Plaza, kom ind på 14. pladsen. Eno Heimann fra Tyskland af blev 15'er. JJ Robinson 16'er. Så har Oliver og Vincent fra Belgien, de blev 17'er og 18'er. Jago XTXT fra Spanien blev 19'er. Gilles Deville blev 20'er. Og Loki fra Tyskland blev 21'er. Greg Gallet fra Belgien blev 22'er. Og Lars Jens 23'er. Og Frederik Ratier, han blev 24'er fra Belgien. Hellboy, han bliver så en did not finish eller en indkur. Som sagt tidligere, så er han altså blevet syg og har trukket sig fra løbet fra hardt. Vi er lige så småt i gang med at opdatere hjemmesiden, så det jeg lige har set og lirret af, det kan I se ind på hjemmesiden lige om 2 minutter, når Søren han får trukket de rigtige rytter ind på de rigtige placeringer. Ja, vi er meget, meget, meget tæt på start. Vi er faktisk lidt klar herovre. Det kan jeg lige høre på min egen skærm her. Og igen skal jeg lige logge ud af simulatoren efter starten, så vi kan se alle rytterne over i venstre side. Lige nu kan jeg kun se Morten Bundgaard Musev. Og vi kan se, at der er 10 sekunder til start her på den her lidt mere kopierede rute. Og rytterne er alle sammen ved at være stille, så om nu går starten. Og vi kan se, at de engelske hold ligger så godt til. Der er 3 mand med oppe i front allerede. Ja, en dansker, de kommer hurtigt bagfra, og vi er faktisk allerede ved at have en rød-hvid front op foran igen. Med Pep og Jago tæt efter de danske rytter. Tommy ligger sig i spidsen nu med Pep lige i hælene og Jago på hjul. Det går vildt godt hurtigt. De ligger omkring de der 700-800 watt, som man skal her på det første minut. Pep har lagt sig i spidsen nu, man skal ikke ligge og skifte samtidig med Pep Tatsche. Og Moreno er faktisk også kommet med ind i kampen igen nu og ligger sig godt til. Det tror jeg også, han gjorde i sidste løb, men man faldt så lidt af på den til sidst. Mick Mark holder med, holder på, og Nimus er også med blandt top 10. Vi lige kører lidt ned igennem og ser, hvordan det går. Jeg kan ikke lide, det de engelske rytter er alle sammen væk. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan AAC, om han overhovedet er kommet med her. Der står faktisk kun 23 rytter på min skærm, så det kunne faktisk godt tyde på, at Triple AC, han er udgået. AC ligger nummer 19. Ligger han nummer 19? Han er bag. Okay. Ja, han kommer der som nummer 19. Okay. Det er godt, fordi han er også 24 altså, med. Ja, nu er der også 24 på min skærm, så det kan være, der har været en lille... Vi skulle gerne op på 25, hvis ham, den nye Cesar, han skulle koble sig på. Men jeg ved ikke lige, hvad der er sket med ham. Der var en Bekul, der var gået i stykker. Cesar. Ja, det var Helbold, der var gået i stykker. Cesar 24, ja, okay. Jamen, det er jo rigtig nok. Der var langt bagefter. Men så mangler vi der stadigvæk en rytter. Jeg ved ikke, hvem det er. Nej, vi har ikke helt styr på, hvem det er, der mangler. Men der burde jo være 25 mere, i og med, at der var en, der var røget ud, og så var der kommet en erstatning ind. Nu kan vi se, Peter Robinson fra England, han joinede sessionen nu, så det var ham, vi manglede. Og så må vi lige se, om han husker at starte bagerst. Det gjorde han. Det var godt, for ellers så er det jo 0 point. Så det kører Pep og Tommy igen i front. Jakob slapper lidt af på den her rute. Han, det er selvfølgelig ikke lige hans spidskompetence, at skal køre en bjergetappe. Jeg har kørt den her etappe selv 3 gange sammen med CycleChat-folken. Og har sådan set selv kunne holde ret godt på, både med Triple AC og Bridge hen til 6 km inde på etappen. Det er sådan set lige der, hvor den knækker på det første bjerg. Der lykkedes det faktisk 2 gange træk og rulle fremme. Ja, det gjorde de sådan set alle sammen. Det var ikke kun de to, men de gjorde de andre også. Så kørte jeg forleden alene også, og der kunne jeg så, da jeg kørte den lille gule liga, der kunne jeg så selv holde på. Nu vidste jeg, hvor min svage punkt var henne. Men der var altså lige nogle flere, jeg kunne ligge på hjul af der, så der kunne jeg komme med op over i fornuftig tid. Det er sjovt. Men det er især den første bakke her, der er træls. Nummer 2, den er knap så stejl. Der er vi, jeg tror ikke, vi er over 6% på nummer 2. Hvor den første her måske går op på, der er ikke de store ændringer i front. Det er stadigvæk Pep og Tommy, der ligger der. Men Nimbus er faktisk ret godt med på den her etappe. De er lige nået hen til bunden af bjerget nu, og nu begynder det altså meget, meget, meget kort tid at gå op af. Han har jo efter det, ikke
kan se, Pep, han lige lidt desktop. Nu Nemus, han har røget forbi Tommy Vats, så er det begyndt at gå op, kan vi se, de kører på godt 4-5% stigning. Og har vi gjort nyt selv klar? Jeg har skrevet til dig her. Vi må forvente, at Mikmark han også gør sig gældende nu. Vi kører op af, det er jo en af hans spidskompetencer. Pascal, han er faktisk også overraskende godt på. Nu har jeg snakket lidt om, han, han var lidt langt. Så lad os se, om han bare har sparet sig på den første tur til at få gang lidt her. Men ellers i front. Uha, nu er Skovsgaard, han er lige pludselig kommet ind i kampen. Jeg ved ikke, hvor han kom fra, så har jeg stadig set. Lige pludselig så ligger han faktisk nummer 1 nu. Ja. det var egentlig meget sjovt, hvad der lige skete der. Han ligger godt nok på 10'ers vat eller et eller andet. Der er et eller andet mærke med Jakob. Der er et eller andet galt med Jakob, siger han, står med at træde nu. Også. Hvem er det, vi kigger på? Jamen det var Jakob, der lå oppe i front på min skærm. Han er helt stoppet med at træde, så er et eller andet galt. Skal vi kigge på ham en gang? Det har ikke. Han er 74 vat. Jakob, hvad sker der? Han siger, han har den spørger sig. Han har ingen modstand. Så er det er kun fordelen, når han skal op ad bakken, vil jeg sige. Men det er selvfølgelig ikke helt fair. Jeg vil sige, at Tommy har gerne blivet træner. Han har vist rigeligt modstand. Den er på 7% nu, der hvor de kører nu. Så det er sådan lige, det er lige til en stive side, hvis ikke man er alt for let. Jeg kan se, at Jakob Skovsgaard simpelthen er stoppet nu. Han skal måske lige have strømmen af sin bigul og så på igen. Se, om den kommer op i omdrejninger igen. Kan du lige stoppe på Pep? Vi skal altså kigge på den kage der. Jamen det har vi altså ikke tid til nu. Det er pauser. Vi må gerne kigge. Det er den der kolonne, du skal herude i det hvide. Ja, der er jordbærkage i øjeblikket, og Henrik Abel, han mener, det var et godt tidspunkt at tage det nu. Søren og mig, vi snakker bare lidt videre imens, så kan vi jo sidde og kigge misundeligt over på deres jordbærkage. Jakob, han var lige at servere den her for kvarters tid siden, men det er noget, vi altså ikke lige får taget hul på, fordi kommissærerne har selvfølgelig travlt med at tjek både om folk de yder de rigtige vat, om de har snydt på vægten, og hvem der kommer i mål i hvilken tid, og så videre. Skal vi have mine briller? Bare tager den selv. Ja. Søren han retter lige hjemmesiden i øjeblikket, så jeg kører lige løbet herinde. Du får lige musen her. Jeg forsøger lige at få en mus herovre, så jeg kan styre. Den der skærm, du skal styre på. Yes, godt. Så kan jeg jo ikke arbejde. Godt. Billedet følger ikke helt med på jeres skærm, men jeg har min egen skærm, så jeg skal nok lige fortælle, hvordan det går. Så Pep ligger stadigvæk nummer 1, som vi kan se. Nimbus lige på hjul af ham. Og de er stadigvæk på vej op ad den lange trælse bakke. Og Tommy Vats, han er oxy, kan vi se, tungen den hænger helt ned mellem knæerne næsten, så han holder også godt på. Og Mikmark, han er lige hvad der sker med ham. Jeg har egentlig tippet ham til at trække fra. Han hænger en lille smule med 6 sekunder ned til 6 sekunder op til Tommy Vand. Tyskeren Pascal, han holder stadigvæk godt på. Jeg tror, han måske har sparet sig lidt. Han ligger på en snit på 464 watt i øjeblikket. Det er bestemt godkendt. Moreno kører lige i rumpetten af ham, så han er lige langt nok bagud til, at han kan få medvind eller få drafting. Men jeg tror, han henter lige så stille ind på ham nu. Så lige om et halvt minut, så tror jeg, han er oppe på hjul af Pascal. Nej, det går faktisk lidt hurtigt, kan jeg se. Ah, Pascal, han tager den ikke. Han lader den ikke. Lader ham ikke slippe. Så han tager lige lidt mere nu. 7. og 8. plads, jamen, der har vi Musøv. Og Jakob, han har fået gang i i cyklen igen. Jeg kan se, der er kommet noget belastning på også. Han ligger og kører 400 watt i øjeblikket. Og 157 i puls. Så jeg tror, han synes, det er hårdt nok lige i øjeblikket. Han ser i hvert fald sådan ud. Han matcher trøjen godt nok, den er rød. så har vi igen. Englænderne, de har samlet sig i formation. Tre mand på rød og række, Bridge, AAC og Tommy. Det var faktisk også det, vi så sidste år, at de rottede sig sammen. De kørte noget holdløb. Det skal de selvfølgelig også gøre i næste etape, men lige i øjeblikket, der kører de altså også tre mand sammen. Det er jo absolut en fordel. Ikke så meget op ad et bjerg, men når vi så kommer op på toppen om kilometer igen, så kan man virkelig drage noget nyt af, og det er krig. Også selvom det primært går ned af. Peter Robinson, jamen han er faktisk også nået op til dem nu. Så nu er de faktisk fire englænder samlet næsten alle sammen. Der er lige en enkelt spanioler, der blander sig i kvartetten der, men
ellers så ligger de faktisk samlet de fire enkelte. På 14. pladsen, jamen, der har vi Michael fra Tyskland, og nummer 15, det er Iago XTT fra Spanien. 16'eren, jamen det er Robinson, J.J. Robinson. Han når desværre nok ikke op til det engelske tog. Han har 15 sekunder op, og det er altså hårdt at køre ikke selv, når det ligger 5 mand foran og trækker. Ellers længere ned er, jamen altså igen, to belgier, nummer 18 og nummer 19, de ligger næsten på hjul af hinanden. Kan måske drage lidt. Nej, der er simpelthen for langt imellem, så de kan ikke engang hjælpe hinanden. J.D. Robinson falder længere og længere tilbage, han er faktisk lige med to belgier. Og de tre tyskere, Eno, Lars og Loki, som vi allerede så sidste løb, var nogle af de svage, som jeg også på forhånd havde tippet til at være nogle af de svage. Men de er faktisk henholdsvis 2., 3. og 4. sidst. De skal nok bare samle sig, og så forsøge, at vi kan komme op og hente de andre op foran, fordi det ser ikke for godt ud. Han er lang tid bagefter. Jeg vil lige sende en skål. Cheers, everyone. Der er ikke nogen, der hænger. Men er der noget, vi har overset? Og der var lige Henrik Mervi, han var lige så flink at servere noget jordbærkage til mig også. Jordbærtærte, det hedder det. Så, hvis jeg snakker lidt, som om det lyder, som om jeg har mad i munden, så er det fordi, jeg rent faktisk har mad i munden. Når det er, jeg ikke lige kan komme ind over, så er det fordi, jeg er ved at opdatere resultaterne på hjemmesiden. Og jeg synes, der er en rytter, der har ændret sig. Men vi spiser lidt jordbærkage. Jeg har problemer. Nat, tror jeg, eller hvad? Jeg har ikke gået 2,8. Ja, vi kan se at Peter Robinson her, ham kan jeg se på min skærm, han, der sender vi egentlig af livestream i øjeblikket. Så vi lige kører ned på Peter Robinson nede på syvende, han stopper faktisk helt nu, han ligger på 0 watt. Han har altså også et eller andet problem, jeg ved ikke om han ryger offline, nu kommer han i gang igen. 200, ja, han svinger meget mellem 70 og 200 watt, 238 watt, så jeg ved ikke om han bare er blevet træt eller hvad, det så meget mærkeligt, han stoppede nærmest i hvert fald med at køre. Det ser ud til, at han er i gang nu igen. 380 watt, så han giver den gas nu. Nu stoppede han igen, røg helt på 0, både på omdrejning og på watt. Så han har en et eller andet problem med sin trainer eller sit internet, så omhører han lidt igen. Det går ikke super godt, det må vi nok sige. Men lad os prøve at se. I front har vi altså Nimbus i øjeblikket, og Pep, han ligger på anden plads. Det kunne være rart, at vi kunne hive en dansk sejr hjem på en af de her etaper. Nu tabte vi alle tre i sidste år. Det kunne altså være rart, når vi forhåbentlig skal kåre som endelig vinder til sidst, så vi rent faktisk også har vundet bare en af etaperne. Det synes jeg, det ville være på sin plads. Vi er stadig på vej opad nu. Tommy han overhalede også Peter Robinson, så det er altså helt skidt med England. Han sejler ned igennem feltet. Nu nede på en 14. plads, hvor han egentlig var helt oppe i top 5-6 stykker. Vi ved selvfølgelig ikke lige, hvad problemet er. Vi har jo ikke lige en sportsdirektør, vi går ind til at høre, hvad problemet er. Så vi kan kun gætte på, at enten så har han problemer med træneren, eller også har han nogle netproblemer. Og eller værst, det kan selvfølgelig også være, at han har benproblemer. Det kan vi selvfølgelig se herfra. Eller mekaniske, en eller slags. Englænderne, Bridgie og Peter Robinson. Bridgie er nede. Jeg tror, han er måske hoppet tilbage for at hente Peter Robinson. Men nej, han kører fra ham. Det hjælper ikke noget. Hvad med Trippel AC? Jamen, han har kørt sig lidt op. Han er nu oppe på 7. plads. Han ligger sig faktisk lige på hjulet af Musev. Så hvis han lige kan komme med på hjulet der, så tegner det godt. Og Trippel AC er jo, som tidligere sagt, nok den bedste af de engelske rytter. Især når det går opad, så plejer han at kan spurte fra de fleste. Men han kan nok ikke lige helt komme op til Musev. Han har lige nøjagtigt de der 32 sekunder, som det kan være det sværeste at hente. Kunne han lige hente en sekund, så kunne han måske få lidt draft, og så kunne han måske komme med. Det er Musev og Jakob, de sakker faktisk en hel del bagud i forhold til mit mange andre. Så man kan se, Nimbus, han ligger sgu godt for land. Han ligger på 5-600 watt i øjeblikket, og 462 i gennemsnit, så det er absolut godkendt. Pep er faktisk 7 sekunder bagud. Og det, ja,
Skal vi gå stillingen igennem, Sten? Ja, nu har vi taget, nu har vi fået pointene på tavlen fra første løb af, så der kan I se, at førstepladsen gik til Pep. Det var faktisk målfoto. Så vi synes, at da Pep han satte en flot spurt ind, så får han faktisk sejr. Vi kan simpelthen ikke vurdere hverken på video og tiden på Bekule nok den samme. Så Pep han fik førstepladsen, Jakob Skov skår andenpladsen, Tommy Vat fik tredjepladsen, så Musev ind på fjerdepladsen, Gritchi på femtepladsen, og Jorge Moreno fik sjettepladsen, og Mik Mak, altså Michael Madsen, fik syvendepladsen. Ottendepladsen havde vi Michael Nim, og på niendepladsen fik der snedet sig en tysker ind, Michael Henne. Og på 10. pladsen fik vi så Thomas Burton fra England. Jeg vil ikke lige løbe resten af lektionen igennem. I kan selv se den inde på BQ Nations Cup. Og hvis I scroller lidt ned på siden, så kan I se, hvad den generelle stilling er. Og der kan vi sige, at Danmark de fører med langt over lige knap 70 point eller sådan noget. 66 point, tror jeg, danske de fører med. Det er en komfortabel føring, så selvom vi skulle smide en mand på den her etape, så... Ja, så hvis ellers resten går, så lige vil sige, det kan vi godt, det har vi råd til. Men lad os nu ikke blive for kold høen, eller hvad man nu siger. Lad os nu lige få alle mand i mål, ikke? Og lige pt, så ligger vi faktisk med 4 ud af 5 pladser i top 5 på den her etape, så det ser rigtig godt. Og til jer ude bag skærmen, og rytterne, husk at holde væskebalancen ved lige, så skål igen. Cheers! Jeg vil så nøjes med jordbærkagen. Den er også ganske udmærket. Den er fremragende. Den er desuden uden for lavkagehuset, kan jeg afsløre. Selvfølgelig det. Kagen er jo sponsoreret af lavkagehuset, og øllen er faldet uden i montage. Så, næste gang I skal have et arrangement, så kan I jo tænke på de to og sige, om det er jo dem, der støtter ved kugle, dem vil vi også gerne støtte. Jeg tager lige en bid af min kage også her. Det er fantastisk. Det kan også lade sig gøre i et hele land. Men jeg vil sige, det bliver jo... Kan vi prøve at tage et kig ud over publikum? Det kan vi godt. Måske om vi kan se publikumskonkurrencen et eller andet sted om bagved. Jeg har set, at der er sat en cykel op. Det går jo ud på, at man kører 4 runder på velodromen. Og inden man går i gang, skal man så gætte, hvor lang tid man er om at køre de 4 runder. Som er cirka en kilometer. Man har maks 3 minutter til det, så for ikke, man skal snyde, så har man 3 minutter. Okay. Og alle kan være med, der er i butikken, og der er ganske fine præmier. Nu skal jeg se, om jeg kan finde dem. Det kan jeg ikke, det var ikke der. Jeg har ikke lige styr på min... her var den. Det er som sagt en Bekul Smart Bro, der er første præmien. Den, der altså gætter tiden på mest nøjagtigt på, hvor lang tid man kører en kilometer. Den kører hele dagen, mens der er aktivitet. Hvis vi lige skal tage løbet igen her, så har Pep lagt sig i front nu. Nimus han kunne altså ikke lige følge med Pep på det flade stykke, var lige ved at sige. Det går faktisk sådan lidt nedad, lige øjeblikket ligger det på. Ja, så kører de nedad nu minus 3-4%, så det er pænt nedad. Pep Tata er jo han har jo slået den spanske timerekord, så han er jo vant til at køre lang tid lige ud på en bane. Så det er klart, der kommer Nimus. Jeg går lige over og tager strømmen på Jakob. Maskine, den er åbenbart gået i udbrud. Så jeg tager strømmen kort her. Den bliver hård for Nimus. Så er det strømmen hård, Jacob. Tommy Vat, jamen han er 5-4 sekunder. Ja, den viser lige lidt forkert hele tiden. Til vi må prøve at se. Umiddelbart vurderer, så tror jeg, at selvom der er langt til mål nu, der er stadigvæk næsten 11 kilometer. Så vi kommer til at snakke mod hinanden, Sten. Okay. Jeg var lige over til Jacob og tage strømmen på en plan og havde mikrofonen med. Okay. Det kunne du så ikke høre, ja. Vi beklager meget. Ja. Men altså, jeg tror udenbart, selvom som sagt, der er 10 km til mål endnu for de forreste, så vil jeg vurdere, at vi skal se afgørelsen mellem Pep og Nimbus. Og, ja, lige i øjeblikket, der ser det jo altså ud til, at det er Pep, der tager den. Han har stadig de der 10 sekunder. Vi kan håbe på, at når de når stigningen igen, at Nimbus han så får hentet lidt ind på ham. 10 sekunder er selvfølgelig ikke meget, men det kan altså være, det kan være nok. Tommy Vat. Ja. En minut efter Pep, den tror jeg ikke på. Det er simpelthen for lang tid. Op ad bakke især. Det er jo ikke. Jeg synes, Jakob er kommet meget langt bagud, han, ikke? Jo, men der var nogen, der har slukket på en træner. Det er simpelthen fordi, at trænerne er været ude. Ja.
Så han burde altså, nok kunne være med foran. Top 6, det er, det er fem danskere. Det er hele pulsen, jeg har, når det sover. Det er helt... Ja. Han kører heller ikke så hurtigt, ser det ud til. Vi kan lige prøve at se, vi kører lige ned på det danske. Han kører faktisk med 0 bit 5. Ja. Så du kan ikke se, at han kører. Morten, han slapper noget af. Ja, han sidder og kører lige så stille og roligt. Jeg ved ikke, hvorfor han har... Jeg går lige over og spørger ham, hvorfor han har så god tid. Ja. Morten vil være med til det andet af Rikkeby. Jeg sidder og kører nedad med, på hjul af AC. Ja. Ja. Det er meget taktisk, fordi der er kun danskere foran, så der er ingen grund til at føre nu. Det er fint. Tak. Vi fik med den forklaring. Tak. Jeg kan ikke rigtig vurdere hastigheden. Hvor langt hurtigt kører han bag ved, og hvor tæller de på og så videre. Nå, men hans forklaring, det var, at han kørte taktisk kørsel. Nå, okay. Ja. Sten. Ja. Det tror jeg, håber, at de alle sammen kørte taktisk. Ja, så, okay. Jamen altså, taktikken, nu skal vi ikke afsløre alt for meget, men der er åbenbart nogen, der har lagt op til at sprinte til sidst. Der går det faktisk også ned ad bakken, så det er også der, jeg vil vælge at sprinte. Det der med at sprinte op ad bakken, det er ikke lige mig. Der skal jeg helst have den op på 110 omdrejninger, så kan jeg holde den kørende. Ja, nu kan vi se, nu begynder det lige så småt at køre op ad igen, og så begynder Nimbus faktisk at hente ind på Peptage. Ja, Mortens taktik er egentlig bare at holde sig AC i baggrunden. Kan du lige kigge over på Nimbus der, så vi kan se ham? Nimbus, ja. Ja, ja. 500 watt. Først nu rammer han faktisk stigningen der. Men han har 7 sekunder, 6 sekunder til Pimp nu. Så, det ser fornuftigt ud, som jeg håbede på, så ser det faktisk ud til, at vi går ind og henter ham nu. Desværre så flader den så lige ud til slut der, og der... Ja, jeg tror, det var den bakke, jeg trak Trine Dungsgaard op af den anden dag, hvor hun fik hendes blå hat. Der satte jeg hende altså til sidst med 30 sekunder, selvom vi har fulgt sig hele vejen op ad bakken. Og det er klart, jeg har lige 30 kilo mere end hende, og sætte i pedalerne, og det fik selvfølgelig også noget pedal, for jeg skulle da i hvert fald ikke tabe til hende. Sådan er det jo, man kan lægge smuglen lidt lytter opad, ikke? Og så kan man så nappe dem på de flade stykker, når man kommer op over toppen. Det er jo også en måde at køre taktisk på. Man kan jo sige, at Nimbus han er inden for 2 sekunder nu af Pep, så jeg vil gå ud fra, at han tager ham lige om lidt, når vi lige kommer lidt længere ind på stigningen. Og så Tommy Vand har faktisk også hentet lidt ind på 27 sekunder har han nu kun for ham op på 45 før. Så, og hvis han giver den skalle, så Sørens... Det er en ny feature i Big Hole, det her. Så sig på min computer, der kører det. Det er selvfølgelig ikke det live billede, I ser, men altså 26-27 sekunder har Tommy op til Nimbus på tredje plads. Så Nimbus han er på anden plads, Tommy han er på tredje plads. Og Mik Mak, det er et halvt minut, og så Jakob Skovsgaard, 46 sekunder nede på den femte plads, og så 46 sekunder efter nummer 4, så det tager altså lidt, det kan han nok ikke nå. Nu begynder vi at snakke over, hvad for Jakob også, så det kan han ikke hænge på, tror jeg. Altså Musev han hænger, men det skulle være ren taktik, siger det, så han skulle give den skalle til sidst, men han skal altså ikke sakke alt for langt bagud, han er allerede. Ja, 2 minutter bagud i forhold til Pep og Nimbus op foran. Vi kan så se, at AC han holder faktisk godt på her, altså på 6. plads. Så han var åbenbart ikke blevet syg, eller hvad vi nu kunne have frygtet eller punkteret, eller også har han nået at skifte dæk. Det kan selvfølgelig også være, at han vil skifte slange. Han holder i hvert fald godt på, men resten af Team Cyclotat, det ser sgu ikke for godt ud. Altså Tommy han er nede på 12. plads, og Bridgie på 14. plads. Der må jeg i hvert fald sige, at der er lidt skuffet over Bridget. Jeg ved ikke, om han har kørt for meget på Swift, han er blevet ramt af en eller anden sygdom der, det kunne man godt frygte. Den har han i hvert fald flyttet en del med, samtidig med, at han har kørt på Kue. Tyskerne igen, jamen altså, de ligger jo igen endnu 15. plads. Lars og Loki, ja, de tynde øl nede bagved. Så jeg begynder at tegne sig et rimelig godt billede af Tyskland og Belgien. De får sidste pladsen op, også i det her løb, sådan pointmæssigt. Der er meget rødt og sort nede i bunden i hvert fald. Ja, og England vil jeg så sige, AAC han kan hive nogle gode point hjem, men ellers så ser det heller ikke for godt ud for dem. Men lad os nu prøve at se. Det kan jo være, at de lige pludselig finder diamanterne og får dem skudt ned i benene, og så giver den gas. Men altså, umiddelbart, ligesom sidste år, ligner det til Danmark og Spanien skal deles om...
skal dele som de to første pladser. Vi kan se, at tyskerne har fået Pascal med, og Michael de ligger henholdsvis 9 og 11. Men igen, de er så langt bagefter, at det er begrænset, hvor mange point de kan nå at få hentet ind. Så lad os prøve at se, hvordan ser det ud i toppen. Jamen, Pep, han har faktisk 5 sekunder nu til Nimbus, ikke? Den flader mere og mere ud heroppe af, mod toppen, ikke? Så, og der har jeg som sagt lige nævnt, at se. Det er Musa, han har bidt sig fast på ham af AC der. Det er ligesom men altså, det er målet at holde ham bagved. Det er heller ikke rigtig jul, skal jeg helt sige. Ham har jeg også tit ligget på jul på. Og det er så fordi, han har hentet mig, det er ikke omvendt. så det er et rigtig godt jul at ligge på, og hvis han er rigtig flink, så vil han bare ligge deroppe og føre hele tiden og trække dig med op. Jeg tror så ikke lige i dag, det er dagen, han gør det. Der er han nok fra konkurrencemenneske til bare at køre det, han selv kan. Vi kan lige prøve at se, hvad han ligger på at være i øjeblikket. 360, det er jo ikke for det så meget. 355 average. Det er jo det, vi andre kan ligge på i en dag, hvor vi har medvind på Bikule også. Det er jo ikke sådan, det er vildt voldsomt. Ja, vi andre. Det er lige vi andre. Hvor jeg kan ligge i dag, hvor jeg har medvind på Bikule. Ikke til normalt, så er det måske 300, når det går sådan på luft i dag. Det er i hvert fald lave watt for Triple AC. Men det kan selvfølgelig være, at han har vurderet, okay, jeg har 20 sekunder op til den næste, ikke? Og jeg ligger jo egentlig meget godt her sammen med Musev, ikke? Og så, det ser ud som om Nimbus er kommet op og fået fat i Pep. Ja, de skifter lidt plads deroppe foran nu. Nu er der 2 sekunder mellem de to. Det går faktisk fornuftigt. Vi har stadigvæk 4 danskere i top 5, så vi rydder nærmest bordet igen. Og det samme må vi så sige om Pep, han er bare stærk. Altså, det er jo en mand, som både løber maraton og Ironman og det hele lort. Han kan det hele. Så han er vant til at presse sig selv max i flere timer i træk, ikke? Så det her, det er jo bare en almindelig træningsdag for ham, ikke? Så ham får vi altså svært, ikke? Også på den sidste etape, der bliver det nok også ham, der kommer til at trække, fordi jeg synes ikke resten af de svenske hold har været super gode. Altså, det er svært at vide. Det har også noget med, hvor god man har været til at træne i at køre det her holdløb. Det kræver faktisk en del teknik at ligge på rulleskift. Man skal huske på, at vi er koblet op via internet, så bare efter lige en sekund til 2 forsinkelse, jamen så ender man med, at man spurter frem og kommer med pludselig lige 10 meter foran, ikke? Og ham, der troede, at han lige lå på hjul, jamen han ryger lige 5 meter bagud, ikke? Og så skal man kæmpe sig op igen, så bliver det sådan lidt noget elastik. Og det er selvfølgelig ikke særlig fedt, når man forsøger at ligge på hjul. Der er det lidt anderledes ud i virkeligheden. Der er det jo kun benene, der bestemmer. Sten, kan du ikke lige høre, hvad kommissærerne laver? De tvivler sig om, de er meget aktive. Vi skulle lige høre, hvad kommissærerne laver, altså udover at spise kage. Hvad har I gang i øjeblikket? Vi skal lige diskutere, hvad for nogle muligheder, der er som tilskuer for at kigge på rytterne og sådan noget mere. Ved at bruge V-tasten, så kan du se enten se det fra øje. Nej, men hvis du... Men under normale omstændigheder, hvis du går ind og kigger i et løb, så kan du bruge din V-tast, og så kan du vælge forskellige synsvinkler fra den rytter, du vælger. Det sad vi lige og lege lidt med. Og så kig. Trykker du mellemrumstasten, så kan du også se bagud, hvis det er en, der er ved at hente dig. Så kan du se, hvor langt bagud han ligger, hvis man kan bruge det til noget. Man har selvfølgelig hele tiden sekundvisningen også, ikke? Så det er nok primært det, man bruger. Og det, vi sidder på og kigger på lige nu som kommissær, det er, om vattene de rent faktisk varierer, eller der er nogen, der forsøger at låse dem osv., om det ser helt urealistisk ud. Og det ser fint ud. Det ser ikke ud til, at der er nogen, der bruger tips og tricks endnu. Det er det, vi skal helst have så færre som muligt, jo. Ja. Jeg går lidt amok den her telefon en gang imellem. Men ellers oppe i front, der er ikke en stor ændring. Pep har igen trukket lidt fra. Nu kommer der en stejl sektion her, kan jeg se. Så kan det jo være nemlig sådan... han ser godt nok lidt presset ud over. Det er ikke sikkert, han lige tager her med det første. Så jeg puster noget over det i hvert fald. Det er 51 i pulsen, og Pep han kører med 156, så... Ja, han er sat på midtmarken. Men ellers, top 6 er stort set uændret. Det er de 5 danskere, ikke? Eller 4 danskere, og så Triple AC, og så selvfølgelig Pep helt front. Både fra Morten Husserv, han ligger på Sjælbæk. Han ligger på hjulet af Triple AC, så det er som på vind. Og igen, husk at drikke, det er vigtigt. Skål. Cheers. Og vi kan se, at der er en enkelt spanioler, der er snidt op på 8. pladsen, og Moreno.
på 9. pladsen, men ellers så er der jo sådan set bare ja, stort set danskere i hele top 10. Objektivt set. Og Pep bare, Pep han har 12 sekunder nu på Nimbus, så den tager Pep altså også den her. Det er 99,9% sikker på, for nu flader det altså ud, og så jamen, så sætter han bare sin baneben på, og så triller han den bare hjem med 800 watt eller andet. 772 ligger han på i øjeblikket. 826, 785. Så prøv lige at slå over på Pep Tatsi på skærmen. Så kan vi se, han giver den pæn gas her. Han skal i hvert fald ikke hente, så vi kan se tiden op til tiden ned til Nimbus, den stiger også bare nu 17-18 sekunder. Hvor vi havde 5 sekunder for bare en kilometer tid. Den bliver svær for Nimbus at nå, det får jeg sige. På et tidspunkt kan det selvfølgelig godt være, at Pep han slapper lidt af, når han ser, okay, nu er der 1,5 km til mål, og jeg har 10 sekunder måske, ikke, så er der jo ingen grund til at bruge alle sine kræfter på at sætte en god tid. Tiden er det her, i den her sammenhæng, fuldstændig ligegyldig. Det er jo placeringen, der tæller, så ingen grund til at spille kræfter på det. Altså 14 sekunder, 13 sekunder, 1,8 km til mål. Ja, altså, hvis Nimbus han virkelig tager sig sammen, og Pep han slapper lidt af, så kan det jo sagtens nås. Men det skal også være snart, man skal sætte den ind. Jeg glæder mig også snart til, at vi begynder at muse, og han skulle også gerne begynde, og hvis han skulle op og spurte, så skal han bare stadig have rigtig meget fart på, fordi han er 2 minutter bagud. Han er lige røven af AC. Ja, ja. Nej, ikke så meget. Men altså, der er stadigvæk 1,5 km til mål, så det forestiller sig, og Musa han har altså 3,8 km. Det er jo meget. Det kan han jo ikke nu at spurte sig til noget som helst. Han kan måske ikke spurte sig op på 5. pladsen foran AC. Det er nok det, han satser på, jeg tror. Spanioler ligger rimelig komfortabel også på 8. pladsen, så den... Tommy fra Cycletat, han har faktisk snedet sig ind mellem de to spanioler nu. Så det kan godt være, han vil op og have en top 10 placering. Moreno ligger på hjul her, og Moreno er en super stærk gutter også. Og den tror jeg, Moreno han napper, når vi kommer op på det flade igen. Det er ret overbevist. Lad os lige tage fronten igen, fordi nu begynder vi at nærme os mål nu, der fra Pep Tatsi. Fordi nu kommer Pep i mål. Ja, han mangler 600 meter lige godt og vel. Og kører med 423 watt, så han er allerede begyndt at slappe lidt af. Men han har også 40 sekunder ned til Nimbus, så der er jo ingen grund til at bruge flere kræfter. Så det bliver en fest, den første fest af Pep igen. Det er der kørt op for turbiner, der kan jeg høre derovre. Du kan høre, at de begynder at spinne op i hastighed over på... På de billige rækker herovre, dem der kun har en cykel at sidde på. Jeg tror, det er Jakob, der giver den gas. Lad os se en gang. Ja, han giver den lige lidt ekstra her. Vi skal lige have Pep i mål her. Så han holder. Ja, han kører det der 300-400 watt der, så der er ingen fart der. Han ruller i mål, og så Nimbus, han holder også. Ja, men mindre Tommy, han virkelig begynder at give den gas nu. Han sidder i hvert fald og puster og stønder derovre, og helt rød i hovedet. Så det kan godt være, han lige går op og nap andenpladsen for Nimbus. Han ser samme bedt ud, Tommy, i hvert fald. Det kan næsten ikke være bekendt. Ja, der er også 7 sekunder, og der er 500 meter fra Tommy, så det tror jeg ikke, han når. Nimbus, han er også nede på 250 watt, så han ruller også bare lige så stille i mål. Altså, Tommy, han kæmper stadig 500 watt. 590 watt, 650 watt, så han skal i hvert fald ikke... Man skal ikke sige, at han er slappet af i hvert fald. Det vil han ikke have hængende på sig. 5 sekunder har han nu op til Nimbus. Ja, nu ryger Nimbus, han ruller i mål nu her, og så kommer Tommy lige her kort tid. Det var ikke mange sekunder. Det var måske 2-3 sekunder, da det kom. Det er Jakob. Ja. Jakob, han ligger på en 437 watt. Har kun Mic Mac foran sig, så det kan heller ikke betale sig. Det kan heller ikke betale sig at bruge alt for mange kræfter på at hente ham. Men selvfølgelig, har man viljen til det, så gør man selvfølgelig det. Og nok op til ham lige om kort tid, så begynder det at gå ned af det her i Korsløb. Så når han nok op til midten. Og de har så 10 minutter 40 ned til AAAC, så der er ingen far på færre der heller. Og lige om lidt, så går jeg ud fra, så sætter Morten Musa jo sin spor. Ja. Hvis vi lige prøver at tage Morten frem, nu kan jeg godt lige tænke mig at se, hvordan han... Kører ind i en mur nu. Ja, det går lige lidt op af for Morten nu her, så han holder bare på.
holder sig på triple A. Det var ikke en skid derovre, kan man sige. Han sidder og slapper af. Det er også derfor, jeg godt kan lide triple A C7. Det er så dejligt. Det er et fantastisk sted at sidde. Ja, der er god læ og god fremdrift. Så må vi lige se. Han slapper helt af. Altså, jeg siger, han er helt nede på, ja, hvad er han nede på? 77 omdrejninger. Det er jo nærmest til hverandre gående opvarmning. Så men lige om lidt, han har programmeret på for 1000 meter, så giver han gas. Det vil sige, om 800-900 meter, så må vi forvente, at der kører en dansk op på 6. pladsen også. Men lad os nu se, om det holder. Så bliver Musa den gas. Det er sgu givet gas. Så er det 700 watt. Så må den. 800 watt når vi nu næsten. 800, den nåede vi der. Så det var så lige 500 meter, før han havde programmeret, men det var en del af taktikken garanteret, lige at sige, at det var først med 1000 meter. Så har jeg set, at nu har fået lov at sidde og arbejde og trække hele vejen, jamen han bliver så bare kørt bagud. Det er desværre, hvad der sker. Men det kan vi jo ikke være utilfredse med som danskere. Vi kan få endnu en dansker op i top 6, ja. så det er super godt. Og så har vi AC, ja, han er 7 sekunder efter Jakob, eller efter Morten nu, så den holder Morten i hvert fald hjem. Der er 1 km igen, og han taber hele sin tid AC, så der er ikke noget, der er ingen far på færre der. Spanioleren på 8. pladsen, ja, det er et halvt minut, han har op til triple AC, det tror jeg heller ikke på 1 km, det kan man sgu ikke nå. Det kan jeg i hvert fald ikke. Så har vi Tommy nede på 9. pladsen igen, et halvt minut op, og så kommer Moreno på 10. pladsen, han har 22 sekunder, det kan han heller ikke nå, formentlig. Og så kommer der nogle belgere, nogle tyskere, og Richie også helt nede på 13. pladsen. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, der går galt for ham. Det. Han skuffer mig faktisk rigtig meget, vil jeg sige. Han skuffer mig i første etape, men her på anden etape, der er jo til Richie, han skuffer mig også der. Peter Robinson, ja, ham har jeg også kunne køre op med og lige fra, så han svinger egentlig meget sine præstationer. J.J. Robinson det samme kan jeg også køre op med nogle gange, og andre gange køre herfra mig. Så. Altså, der er jo ingen tvivl om, når vi kigger på allerede på holdopstillingen fra starten, så altså, havde danskerne klart det stærkeste hold. Altså, vi var elite alle sammen, og de andre har måske en eller to elite, ikke? Eller så er det profi, og nogen er vist endda hentet at have nogle aktive 10. Se, nu kommer Morten Musa i mål her, ikke? På 6. pladsen. Og triple AC, jamen... Så er danskerne i mål. Er det ikke, vi har dem alle sammen i mål? Vi har alle danskere mål. Triple AC, han kører 100 watt i øjeblikket, så han ruller også bare ind. Der er ingen grund til at bruge mere kraft på det. Så, det blev en suveræn dansk indsats igen. Vi venter lige på, at de andre de kommer i mål. Vi kan se, spanioleren, ja, men han slapper også af nu. Han har 24 sekunder ned til Tommy, så der er ingen grund til at bruge kræfter. Der venter jo en holdtidskørsel nu her, hvor de starter for skudt for hinanden. Oprindeligt skulle det ene have været USA, der er startet, og så vidt jeg ved, så er der ikke lavet om i tiderne. Nej, det skulle have været USA, der startede kl. 13, og så skulle det næste hold afsted kl. 13.02 og så videre. Og Danmark skulle så starte til sidst. I kan se det på livestreamen nu formentlig, hvornår der er start. Ikke? Så Belgien starter altså først. USA kan I bare glemme. Så 13-12, der starter første hold ud. Og så kommer de ellers med 2 minutters mellemrum. Og også her, der satser jeg altså på Danmark, de har. Ikke? Rimelig fornuftig chance. Jeg mener, de har brugt alle kræfterne på de to første etaper. Ja. Så bør vi også køre den hjem. Men vi er selvfølgelig også på hjemmebane. I hvert fald også kommentatorer her. Så lad os se over på løbet igen. Hvad har vi? Vi har Moreno fra Spanien. Så Pascal og Moreno, de ligger faktisk og kæmper lidt om. Og så har vi en belgier, der er lige inde på tredje plads. Han begynder at sakke lidt bagud. Hvis de to her, de begynder at køre om kap her, så kan det... Ups, nu røg Pascal på 0 watt. Nå, så røg han op på 867 watt. Uha. Nu kommer Moreno. Nå, den uha. Det blev vist Pascal, der vandt. Så Moreno på anden plads, men den mistede vi. Det må vi lige se på. Det må vi se på videoen efterfølgende, hvem der var der. Så har vi Cesar Pereira. Det var ham, der afløste Hellboy. Han ligger og kæmper med en anden tysker, Mikael. Det kan altså også godt blive en fotofinish her på om 13-14 pladsen.
Der er altså kun 1 sekund lige i øjeblikket mellem de to, så hvis ellers Michael han lige giver lidt gas her til sidst. Vi kommer til nu, det er Cesar Ferreira, men det kan også blive Michael fra Tyskland. Falder lidt tilbage måske. Og vi er nået til nummer 13. Ja, der er 200 meter tilbage, og det går ned. Så er det Michael 14. Jeg ser Moreno, han tog den foran Michael, som faldt lige bagud. Og nu har vi så Bridgie, han er så den næste, der kommer i mål. Men der er Bridgie og jamen, han slapper i hvert fald ikke af, hvis han ligger på 600 watt, så det er jo det er absolut godt. Men han skulle selvfølgelig også lige holde Eno bag ved sig. Og det lykkedes ham også med et par sekunder eller tre. Og så har vi Peter Robinson, som jo tidligere på etappen havde lidt... har lidt problemer med sin trainer eller et eller andet. Han har fået gang ind igen og kører i øjeblikket 500 watt. Så det er også fornuftigt. Han bliver 17, der kan vi godt nå til. Han har 22 sekunder ned til Jago og 300 meter til mål, godt og vel. Så den kan han også godt bare trille i mål, og det ser også ud til, at han slapper lidt af, når han er nede på 300 watt. Så han kan bare trille lige så stille i mål de sidste 250 meter ned ad bakken her. Det gør han også. Så har vi spanjoleren her, Jago XT. Han må så blive den næste efter Peter Robben. Og han... de forstår ikke dansk lige nu. Spanjoler eller spanier. Det hedder spanier, ja. Spanier, de hedder vist spanier. Spanier, det er ret fornærmende. Jeg kan også kalde dem spandauer, det er måske værre. Jago, ja. Men han bliver næste kommer mål, Jago XT, og han ruller også bare ind over målfejlen, fordi han har simpelthen han har et hårdt minut ned til Gilles de Vils, så der er Jago til at få kraftet der. Og ja, det går lige lidt tid, inden de kommer i mål, så der kommer Jago XT over, nu går det så et minut inden Gilles de Vils han kommer. Det var 18 til Jakob. Nu kommer J.J. Robinson. Han tager lige 19. pladsen nu her og lægger sig i front. Han kan faktisk godt køre pænt stærkt, når det flader ud her. Så jeg tror, jeg tror J.J. Robinson han tager den, men jeg synes, jeg kan se, at han falder lidt bagud. Men det er inden for sekund, så det er næsten umuligt at sige. Så længe jeg ikke kan se ham, kan se dem begge to samtidig på skærmen, så... nede i bunden, så... Det kan du, hvis du trykker på V-stenen, som ser det ovenfor. Ja, ja. På den her tweet view, jeg har, der kan jeg ikke. Og hvis de ligger tæt, så kan jeg se begge to sædvanligvis. Hvis du trykker V, så kan du se det ovenfor. Hvad skal man gøre, når den bare viser forkert både først den ene vej, og så den anden vej, og... Så vi kan se, J.D. Robinson, han har fået 3 sekunder nu på Gilles de Vils, så han kommer i mål nu her og tager så 19. plads. Og Gilles de Vils, han har 45 sekunder ned til Oliver Gallet, så der er ikke noget, der er heller ingen grund til at skynde sig der. Så han vil sikkert også gå ned på nogle lave vatten lige om kort tid. Det er i øjeblikket på 345. Lad os lige prøve at se. Han kan sådan set parkere cyklen og gå ud og tisse og skifte sko og alt muligt. Han har næsten 2 minutter ned til nummer 22, så ingen grund til at skynde sig her. Nu slipper han også næsten trøjet. Kører med 130-140 watt eller sådan. Det er jo ikke meget. Der er ingen grund til at bruge kraften. Det er flere vand, jeg tror. Vi skal spare sig, fordi nu er lige om, hvad er klokken? Den er 12:42. Om en halv time, ikke? Jamen, så ruller de første jo altså afsted igen på og det er jo sådan set ham, fordi han er på Belgien. Jamen, de har en halv time, det er jo faktisk mere, end vi havde sidste år. Der var det sådan lige snært nok. Jeg tror faktisk, der var nogen, der næsten ikke nåede at få en pause mellem etaperne. Der var der et kvarter imellem, mener jeg, sidste år. I år der har vi sat en halv time af. Sådan noget. Ja. Så kan vi se de to tyskere, der er Loki og Lars, der de... Der er langt imellem. Ja, der er langt imellem, så de kan ikke rigtig drage nyt af hinanden, og Frederik og Rikard fra Belgien har så lagt sig lidt i... Ja, de har taget bussen ned bagved, så de ligger bare der og juler afsted. De ligger formentlig bare med et par hundrede watt, så ja, de laver ikke rigtig noget. De triller lige så stille i mål, ikke, og lader op til næste etape.
hvor de jo som sagt skal starte først. Så det er måske klogt nok. Hvis ikke man kan vinde noget, så det gør jeg også selv. Hvis ikke jeg kan vinde noget, så slapper jeg sgu bare af. Så er det altid et løb i morgen i stedet for. Så ser jeg lige om Loki, hvordan det går med ham. Han mangler 750 meter, så lige om lidt, så er han også i mål. Stiger en lille bitte smule for ham her med 3%, men det er jo ikke noget alvorligt. Og han juler også bare afsted med et par 100 watt for at holde cyklen i gang. Selv kommissærerne laver ikke noget, så det må være et godt tegn. Nej, de ser foruroligende og afslappet ud. Det må fordi, der har været rimelig stor spredning på den her. Det er nemmere at styre på tiden. Der er smægt til i dag, men det er ikke noget inden for et kilo. Det synes jeg, det er sådan set, det er okay. Okay. Det har vi andre også, det er så bare opad. Ja, jeg har også fået lov at tage, det har jeg ikke i de første måneder. Så, men altså, Luki triller stille i mål, Lars triller lige så stille i mål, og de to belgere, de triller også bare stille i mål. Så der går 2,5-3 minutter, inden alle mand er i mål, men jeg tror allerede nu, vi begynder lige så stille at kigge frem mod næste etape. Det kunne vi lige så godt bruge tiden på nu. Nu er vi lige lidt bagud med forrige etappe med at få det hele på. Så hvis vi lige kunne prøve at se etape 3, vi kunne lige starte med at se, hvor det er hen i verden. Det er nede i Holland. Så det er en flad etape. Jeg elsker at køre i Holland. Det er mega flade, de etapper, der er dernede. Så den ser vi lige her i real life. Ser vi porter, hvordan man ligesom kører. Man starter på motorvej, ser det ud til nærmest. Det er så lidt sjovt. Og hver en tyngd til ved siden af forhåbentlig, og så har de optaget det. Men det er som sagt meget, meget, meget flat. Altså, det er en holdtidskørsel, der kan man altså virkelig, virkelig brænde igennem der. Og omvendt misser du bussen med at komme med på toget, jamen så bliver du altså meget, meget hurtigt. Det er som at bagud. Tag på hovedet. Så, nu må se. Det er jo forholdsvis lang etape, 38,9 km. Det er altså, selvom det er flat, så det var det lidt nemmere sidste år, hvor det var 20 km vel. Det ved man, det er overstået i 120 minutter for mig. Den her, det kan jo godt komme til at tage 50 minutter eller sådan noget. Jeg ved ikke, om de kan holde den på 60 i snit. Det er jo godt nok bekugle, men alligevel, det er altså en pæn høj ting over 40 km. Jeg vil skyde på en vindertid omkring de 40-45 minutter for det vindende hold. Og Jensen, ja. Det går jeg stærkt ud fra, det bliver det. Mens vi venter lidt på det, så er det tid igen til at sige cheers, skål. Jeg er lidt med i billedet her. Skål. Og Søren, han drikker stadig kaffe. Jeg må over have en øl nu, jeg er i pause. Kan vi få en øl til bordet? Skal vi koble af og holde en lille pause? Nej, men ja, lad os lige kigge lidt her. Skal vi tage det sidste med? Jamen, tag lige etappen frem igen. Der med, du har en lidt beskrivelse. Nej, du havde en beskrivelse af etappen også. Det var måske inde på hjemmesiden, du havde. Jeg ved ikke, om der stod noget. Du havde noget med nogle stigningsprocenter. De var måske lige her til sidst i videoen. Det var i videoen, ja. Men okay. De står her på siden også, jo. Ja, okay. Climb og, ja. Altså, der er 110 meters højde. 110 højdemeter, eller 111 højdemeter. Og i gennemsnit 0,55 i stigning, det vil sige nærmest ligesom en pandekage. Vi kan se, at den har en lille bøv sendt til sidst, hvor den lige går lidt opad, men det er måske sådan 1% eller en eller anden ting. Det ser jo voldsomt ud, når den er så flad. 2,74 er det mest, den stiger, og der kan vi se, at der er lige sådan en par skarpe trekanter. Det ene, 2-3-4 steder på ruten, og det kan være en af dem, der lige går ind der. Men absolut en rute for tempospecialisterne. Der har vi jo i hvert fald både Jakob og Skovsgaard på det danske hold, der er gode der, og Musser, han er heller ikke helt ude efter. Så det er de tre, jeg sådan ligesom forventer, trækker det danske tog ind, og så hænger Nimbus og hvad hedder han, Mikmak bare på. Men altså det er jo det fjerde mands tid, der tæller, så hvis man, det kan godt være, at man giver en max gas i start, og så bliver man bare droppet til sidst, men det er også helt fair, fordi det er som sagt fjerde mands tid, der tæller, så man har råd til at smide en rytter. Danmark har råd til at smide to, jeg tror, næsten. Bare de kommer i mål, fordi nu har vi ikke fået det endelige resultat for etape 2. De sidste er faktisk ikke engang kommet i mål endnu. De to belgier, de ligger og bare hyggeruller hernede bagved med under 200 watt på deres cykler. Så de har lige nøjagtigt nu, hvad har de?
25 minutter, så skal de faktisk starte på den næste, etape, så hvis de skal ud og have nyt tøj på og så videre, de har lidt forfriskning, så vil jeg måske nok lige have givet lidt mere gas her de sidste 4-5 minutter. Vi har sidste mand på vej i mål nu her, det bliver Frederik, og han, han kommer så i mål om små 260 meter, og rosinen i pølseenden. Ligesom første etape, jeg mener også, at han blev sidst der, så det er helt klart deres svageste vinder. Men mindre de selvfølgelig kører taktisk, Belgien, de siger, at vi kører bare langsomt på de to første, så hvad er det, nakker vi det hele på den sidste. Så har vi alle mand i mål, og kommissæren arbejder på højtryk for at udregne tiderne. Får alle mand ind i... Vi vil da gerne gøre opmærksom på publikumskonkurrencen. Faktisk har jeg ikke indtryk af, hvor mange der har været med, men cyklen ser det ud som om, den er optaget hele dagen her. Så jeg tænker, der er god opbakning til de fine præmier. Det er som sagt en Big Cool Smart Pro 2, man kan vinde. Hvis man gætter sin tid, man er om at køre 4 runder på velodromen, som altså giver 1 km. Den, som gætter sin tid tættest på faktisk kørt tid, vinder som første præmie en Big Cool Smart Pro 2. Alle kan være med, så det er bare med at komme ned i butikken. Som I kan se i billederne, så er der pænt mange mennesker til stede i øjeblikket. Og der er masser af øl, og der er formentlig også masser af kage. Så hvis du er nede hen i Silkeborg, eller bare i Silkeborg, så kig forbi. Vi sidder her i hvert fald indtil klokken 2, går vi ud fra. Så kom ned og få lidt kage og få en iskold fadøl. Og der er også kaffe og måske te, så kig bare forbi. Så går vi lige offline lige et kort øjeblik her med Voice. Det er det, jeg sådan har luret her på de sidste gange, hvor jeg sådan eksperimenterede med det. Thank you.
Så er vi ved at starte op igen. Jeg tænkte, at jeg lige vil fortælle lidt om, hvor rytterne kommer fra. Vi tager et kig på landkortet her. Så har vi jo Danmark godt repræsenteret. Rytterne er jo alle sammen til stede i dag, men til daglig kører de rundt på de her lokationer. Og det er jo slående, at der ikke er nogen med fra Sjælland. Men Jakob Skovsgaard fra Fyn, og de andre her omkring Midtjylland, Nord og lidt midt. Zoomer lidt ud, så har vi Tyskland. De er både nogen i Nord og i Syd, og lidt i midt. Skal vi give straf, Belgien kører hernede. Også pænt samlet, kan man sige. Og så har vi vores spanske venner, som er fra dels Barcelona-området og hernede fra Valencia-området. Og så er der England. De kører herover. Igen placeret godt spredt ud over hele England. Og så skulle vi jo have haft USA med, som sidder herovre. En enlig mand, Greg Harrison, som forsøgte med alt mulig opbakning at skaffe et hold, uanset bare der var nogen, der kunne køre. Så måtte de være med, men udfordringen var tidsforskellen, hvor de skulle køre klokken 3-4 om morgenen. Så det lykkedes ikke for ham at trække et kold.
Så han må være med næste år. Har I været inde på... Hvis vi tilpasser tidspunktet en lille smule. Så derfor en ren europæisk Nations Cup i år. Vi har jo allerede en. Du kan gå over og prøve, så kan du vinde en. Vi tager lige at sætte en traileren på til Nations Cup 2018. Her er lige lidt i pausen, inden vi starter. Så er tilbage igen. Vi har Sten Brosgaard ude i felten, og han vil så gerne lave et lille interview med, med rytterne. Sten, værsgo. Okay, jeg står lige her ved Sten, nogle af rytterne, som... Lidt ekstra tæt på. Okay, jeg står over ved nogle op til næste etape, som er holdtidskørslen. Og jeg kan se, at Skovsgaard og Tommy, de har allerede fået godt gang i pedalerne, og ja, Mik Mark, han sidder og roder lidt med rytmeboksen, og Musso, han sidder og træder lige så stille rundt. Så vi kan lige have, om I skal høre, om de har en eller anden bevægning, siger ikke sige, han har været lidt friske drikkevarer. Hvad så, hvad forventer du den sidste etape her? Men der bare, det bliver pisse hårdt. Det bliver pisse hårdt, men det har det ikke været indtil videre, eller? Jo. Men det bliver endnu hårdere. Det er godt. Det ser jo ret fornuftigt ud med pointene, hvilken du har set det, men jeg tror faktisk, vi har omkring 200 point i forspring allerede, så... Du må simpelthen ikke tale, du må ikke tale så tæt ned, det står helt vildt. Så, men den her afstand, det er det helt perfekt. Okay. Ja, jeg forsøger at holde afstand. Ligesom ude i trafikken. Nej, men det er jo lige ved, vi kan nå at smide en mand eller to, bare at sige, at vi behøver ikke engang gennemføre, så har vi alligevel vundet. Er du en af dem, der... Jamen, det var det, var det noget for dig? Ej, men nej, fandme nej da. Det er fuld gas, det ved du godt. Okay, jamen held og lykke. Jamen det skal man. Man skal vælte af til sidst, så skal man vælte af cyklen. God tur. Jeg vil lige høre Mik Mark her, om han har tid til at snakke her. Michael, hvordan synes du det går? Det går sgu meget godt. Vi ligger rimelig godt til, så... Det er super. Hvordan forventer du her på, har I lagt en taktik for holdløbet her, eller hvordan? Jamen det har vi sådan set. Vi har lagt ud, at prøve at se, hvem der lige er stærkest for den, og så ligger vi i en stor klump. Og vi har prøvet at lagt lidt på hjul af hinanden og taget føring og hver især, men det fungerer sgu ikke rigtigt, fordi at der blev for meget elastik, så vi har valgt bare... Ligge i en stor klump, og så må folk byde til, dem der lige har lidt overskud. Og så er det ellers bare knive vand, og så
I har ikke på forhånd aftalt en eller anden, der skulle droppes, eller hvad, eller, som giver maks gas i starten, og så lader sig falde til sidst? Hej. Vi har ikke aftalt, at der er nogen, der skal ligge og tage en kæmpe føring til at starte med. Det må vi tage, hvor der må vi lige snakke sammen, hvordan, om der er nogen, der har mere overskud, eller om der er nogen, der er ved at blive droppet, eller vi må sætte farten lidt ned og se, hvordan det går. Men man har selvfølgelig den fordel her, at man sidder lige ved siden af hinanden, så man kan jo bare inden give signaler. Hvis ikke man kan tale, så kan man altid give nogle signaler, der siger, at jeg kan simpelthen ikke mere, og så tage den derfra. Nu vil vi se, Tommy han er lige i gang med at spise, så ham vil vi ikke lige spørge, men vi har Morten her, han sidder og slapper lidt af. Han har fået barberet benene, kan jeg se også. Det ser jo godt ud. Hvad siger du, Morten? Hvordan går det indtil videre? Jamen nu, anden etape, det var jo overraskende nemt, fordi jeg skulle jo bare holde AAC i skak. Så et eller andet sted, så tror jeg faktisk, jeg er nok i lidt bedre tilstand nu, end jeg havde regnet med, jeg ville være. Okay, så du er klar til at give den maks gas her? Jeg skal have fuld gas nu. Så. Godt, tak. Tommy, han har godt nok sagt, at han ikke rigtig vil sige noget, men nu kan vi lige høre, om han bare kan sige et lille øf eller et eller andet. Jamen, det gør jeg da. Det var ikke bare... Nej, det er også vigtigt, at han skal koncentrere sig. Vi kan lige se Jakob her. Jakob, han havde lidt problemer med sin bikuli i forrige løb. Jeg ved ikke, om han har fået det løst nu. Det kan vi lige prøve at høre ham om. Ja, men det ser rigtig ud. Vandene, de passer nu, så det er jo en fornøjelse. Så jeg vil jo helst køre uden medvind, men også gerne uden modvind. Så det er så reelt som muligt. Så det ser rigtigt ud nu. Ja, jeg kan så sige, at jeg har siddet og kigget lidt ind på CycleChat også. Der er faktisk også flere af de andre rytter, der har problemer. Peter Robinson, altså Pete Rob, han har faktisk også haft problemer med sin trainer og sit wifi. Så det er derfor, han sådan ligesom faldt op og ned, har kørt op og ned i vand og faldt ud og faldt ind. Og det så meget mærkeligt ud, men det er desværre en lidt skrøbelig platform, vi kører på. Så det må man bare leve med de her udfald en gang imellem. Det har tyndet lidt ud i butikken her, så jeg vil sige, kom ned og få nogle øl og få noget kage, hvis I har lyst at hæppe på vores drenge den sidste tur. Det er jo cirka, jeg har sagt 40 minutter, det tror de ikke helt selv på, men 45 minutter regner vi nok med, så er de i mål. Så. Tak. Kan vi nå stillingen? Det kan vi ikke. Starten den går ikke endnu. Nej. Skal vi så prøve at gå stillingen igen, Sten? Jeg skal lige være med her på min egen skærm. Og Sten er lige travlt med at få sit løb op på skærmen. Men jeg prøver lige at få... hvor er det, vi har den? Du skal lige have en lyser eller røg. Det var ikke den der. Der var den. Følger lidt. Etape 2. Igen en ret dominerende dansk føring. Og en samlet stilling, hvor Danmark ligger forrest. 270 point. Og så kommer Spanien op på andenpladsen i etape 2 altså. Lige foran England. Og ellers Tyskland og Belgien på 4. og 5. pladsen. En samlet stilling har vi her. Danmark med 532 point. Komfortabel føring foran Spanien med 392. Og England med 372. Tyskland med 290. Og Belgien på 5. pladsen med 214 point. Så, men tilbage til studiet, som man siger. Der var vist en, der kørte. Ja, der var en, der lige stak lidt af her. Det var Peter Robinson. Nå, ser det ud til. Han lavede lige en 20-start, men han er stoppet igen. Så, nå ja, men de skulle jo også køre nu, fordi der er kørt 2 minutter. Ja. Så det er rigtigt nok. Nej, det var ikke dem, der skulle starte. Det var ikke den gang, der skulle starte. Nej, det var USA. Nå. Jeg går lige tilbage til starttiderne. Belgien, som er sagen, er klokken 13.12. Så de kører faktisk ikke... Starter Belgien som det første. Det kører faktisk lige nu. Og det er når der står 13.12 hernede. Eller der skal stå, hvad er det, der skal stå, Sten? Der skal stå... Hvad siger du? Det ser egentlig helt galt ud, ikke? Du har den over på din, ja. Skærm. Der har vi kørt 45 sekunder cirka. Fordi min er helt ved siden af, kan jeg se. Ja. Du skal skifte lidt rundt mellem de forskellige rytter, så kommer tiden måske til at passe. Gør den det?
ret uheldig. Det tror jeg faktisk ikke. Det skifter i hvert fald tid. Ja, nogen af dem. Ja. Men vi har i hvert fald kørt minutten nu, og de ligger pænt samlet. Jeg tror, jeg gør det, jeg lukker ud og lukker ind igen. Men til gengæld så kører de altså ikke særlig stærkt. Det ligger 200-300 watt, og det er jo indtødt på en flad etape, som det her. Der skulle man altså gerne ligge på 500-600 watt her ud af det her lange strækning her. Selvom du selvfølgelig sparer lidt ved at ligge på hjulet. Ja. Nu er vi tæt på det næste hold, der skulle starte. Så vidt jeg husker, så var det Tyskland, der skulle starte. To, er det ikke korrekt? Tyskland 3. Hvem starter næste efter? Tyskland 3. Så er det England, der starter 2. 4. Det er ikke lige helt styr på. Vi går ud fra, at rytterne har styr på det. Ja, i hvert fald 18 sekunder til, de skal ud af starten. Men så får vi se, hvem det er, der kører. Og der er 10 sekunder til, ham, de næste ryger afsted. Se, så er Andy, han kom i positionen også som tilskuer. Ham, som skulle have kørt i stedet for J.J. Robinson. Han har været syg hele ugen, og der var ikke kunne gøre sig klar. Og nu stikker tyskerne afsted, kan I se. Vi kan lige se her, at Pascal han ligger sig i front som forventet. Han er formentlig også deres stærkeste rytter. Man skal selvfølgelig lige vente og have hele holdet med her, inden man bare stikker af. Så det bliver spændende at se. Vi har helt klart det stærkeste hold her i Danmark, så jeg forventer i hvert fald, at de indhenter... Ja, det er ikke med forventning, men jeg håber, de måske kunne nå at indhente lidt af det andre hold. Det er trods alt 2 minutter, der skal hentes, men vi får se, hvordan det går. Men tyskerne er i hvert fald kommet godt afsted og er blevet samlet 5 mand nu. Og ligger omkring 300-400 watt, som lidt forskelligt alt efter, hvor man ligger og trækker. Eller ligger. Så de er hot on the heels, som man siger på det belgiske hold. Men, Tyskland har allerede hentet et halvt minut. Ja, vi kan se på tiden, at Tyskland allerede faktisk har hentet. Det er jo sådan, at vi kører op i toppen i stedet for. Vi kører op i toppen. Kører lige op i toppen. Der er et helt minut, til de starter det næste. Vi kan se, at der er faktisk kun en halvanden minut godt og vel mellem tyskerne og hvad hedder det, belgierne nu. Så det kunne godt tænkes, at de blev hentet af tyskerne. Det forventer jeg faktisk, fordi vi har set på alle de andre etaper, at belgierne faktisk har det. Ja, det er nok svageste hold. Ikke? Jeg er spændt på at se, hvordan det engelske hold de kører her også, fordi de har rent faktisk øvet lidt. Det har de danske måske også, men som vi hørte, var det Morten eller også, var det Michael Madsen sige lige før, så er det altså svært det der med at ligge og køre. Vi skal have englænderne afsted. Vi skal have englænderne afsted. Er det tid til englænderne? Vi kører lige om 11-12 sekunder, så skulle vi faktisk gerne... Vi skal have englænderne afsted om 10 sekunder. Så skulle de gerne stikke ud og starte boksen. Så det venter vi lige at se her, hvordan det går. 3, 2, 1, nu! Skulle de gerne begynde at rulle. Åh, de kører fint. Der er der. 4 mand afsted. Det ser ud til kun at være 4 mand. Der er en 5. mand. Hvad er det godt ved ham? Det ser ud til kun at være 4 mand. Det er Peter Robinson, han røg også lige ud og ind igen. Nu kan se, nu forlovet han stationen, så han har nok stadigvæk problemer med sit netværk. Men altså, det er de 4 mand, der tæller, så ved de jo, dem der cykler nu, de skal bare holde ind til mål. Det er jo dejligt simpelt. Der er ikke noget taktik i det. Det er bare fuld gas derude af. Så kommer han lige igen. Kom han ind igen, Peter Robinson? Eller hvad siger du? Nej, ikke. Nej, det går han ikke. Nej. Godt. man kunne selvfølgelig være fræk og hoppe ind, join stationen igen og så starte... Start forfra, gør det modsatte. Så får man selvfølgelig en NQ, men man kan jo hjælpe holdet. Det ved jeg faktisk ikke, om kommissæren har taget højde for, at man kan bruge det trick. Det står der ikke noget om i reglerne. Nej, det står der ikke noget om i reglerne, så det kunne man faktisk godt bruge sådan lige på de sidste meter, lige hoppe ind bagerste mand. Og det bliver selvfølgelig på det andet hold, så man kunne godt her lige vente 10 sekunder, så, eller vente et minut, og så hoppe ind bag bagerste mand. Så er man faktisk landet lige bag ved sit eget hold. Er han med igen? Ja, han startede forfra. Det ser det ud til, at han er. Han er langt bagefter. Ja, men han startede selvfølgelig forfra. Det skal han jo selvfølgelig også. Ja. Men man kunne godt være snu, når det nu ikke står i reglerne. Ja. Og så have udnyttet det. Men hvis vi kigger igen her foran 1 minut og 20. Greg Gallet, han begynder faktisk allerede at hænge lidt på det belgiske hold. Så det er jo ikke så godt. Det er jo lige tiden nok efter, at de kørte 3 km eller sådan noget. Hvordan er det? Det er de 4 kilometer. Bedste, der skal det er de 4 bedste. 4 mands tid tæller. 4 mands tid, der tæller. Så de kan skille en mand. Efter 4 km, det vil sige, at han mangler næsten 35 km, så han allerede det er lidt faldet af. Det er sgu lige tidligt nok.
Så sige inden for de sidste 5 km, det kan man ligesom, det kan man forsvare. Men nu det er simpelthen, det er simpelthen for tidligt. Og vi kan se, tyskerne de henter stadigvæk ind på 1 minut og 18. Det ser fornuftigt ud, men alligevel det er ikke sådan, at de rykker vildt og voldsomt. Englænderne 1 minut og 21 så efter Spanien kørte efter tyskerne. Er Spanien også lige kørt? Og Spanien er også stukket af. Ja, ikke stukket af. De startede nu. Men altså det engelske hold presser altså også godt på, at kun 1 minut og 20 efter det engelske, eller efter det tyske hold. Prøver vi lige at stige over på, Spanien her, for at se, hvordan de kom fra. Moreno, han trækker, det var, som jeg siger, det er også en af dem, der er rigtig hurtigt, hvor det er flat, så det overrasker mig egentlig ikke. Så Pep selvfølgelig. Han skulle lige ned og hente de andre, så nu kommer han op og tager fronten. Så det er faktisk... Jeg synes ikke rigtigt, at Spanien de har styr på klubdragterne der. Nej, der er også lige sket en udskiftning, kan man sige, ikke? Altså, de havde åbenbart lidt problem med at få det rigtige tøjspanden, så det blev jo bare, ja, de kører bare det niveau, de nu er på, så grønt for pro og blå for elite, ikke? Og så er der så ham der afløsen, der kom ind, han kører så i en eller anden, ja, mærkelig grøn dragt. Så er der 1 minut til Danmark, de starter. Skal de lige have en lille hånd? Så, ja, som I kan høre, så er der 1 minut til start for det danske hold. Vi starter, når klokken den til... Ja, 13-12 plus 10, så det må være cirka 13-22. Nej, det kan ikke passe. 13-20 må det være. Så starter vi. Og vi kan se, Moreno, han ligger og kører lidt alene der. Han har ikke rigtig nogen... Han kan ikke rigtig få de andre med på hjul på det spanske hold der. Det er selvfølgelig lidt skidt. Og bagerste mand, han er allerede 3 sekunder bag. Det er ikke optimalt. Og hvordan ser det ud med tyskerne? De er de er faktisk inden for 40 sekunder nu af belgierne, ikke? Så det, dem skal de nok nå at hente. Inden for de næste 10 km, så er de i hvert fald hentet dem, det tror jeg. Og det engelske team, jamen, de har også gået godt gang i julen. Se, det er 1 minut og 10 er de inden for nu af tyskerne, ikke? Så dem tror jeg faktisk også, der er gået trænt for at hente belgierne. Så kører starten for danskerne. Så er vi i gang. Vi kan da æde af banken med trådt nogle vand der. Ja, så vi kan allerede nu høre, at det går helt amok med på deres de gule står, de larmer som ind i helvede, hvad det vil sige. Så ved man, så bliver der trådt igennem. Og hvis vi lige kører ned igennem, så ligger de, ja, det mindste kører vel 500 vand, ikke? Og så hældes op mod 700-800 stykker, ikke? Kom lidt ned i fart igen. Man siger, at de lige har samlet tropperne og får sig samlet sammen, ikke? Og så får alle mand med, fordi som vi kan se på nogle af de andre hold, så er det altså rigtig skidt, hvis du allerede her i starten falder af. Det er næsten umuligt, med mindre holdet venter på dig. Belgien har mistet en mand. Og der kan man jo sige, at de har en fordel her i og med, at de sidder sammen. Fordi de kan altså sige, at jeg skal lige hente, jeg skal lige hjælpes lidt, eller jeg kan sige, at jeg er ude, eller et eller andet. Den mulighed har de andre jo ikke nødvendigvis, fordi ja, nogen sidder måske ikke koblet sammen via noget Discord eller et andet online headset og sådan en eller anden ting. Men ellers så sidder folk jo hjemme privat i de andre lande, så der er ikke sådan lige mulighed for lige at sende nogle signaler om, at du har lige 2 ned eller 2 op, eller jeg er ude eller et andet. Så der har de helt klart en fordel her, at der kan de snakke sammen. De giver god gas på Danmark. Tyskerne er inden for 43 sekunder af belgierne. De engelske hold er inden for 46 sekunder af det tyske hold. Og Spanien, jamen, de er faktisk over 2 minutter. De er 2 minutter bagefter, så de har faktisk tabt tid i forhold til det engelske hold. Det danske hold, 1 minut og 20 har vi allerede. Vi har allerede hentet 25-30 sekunder på det spanske hold. Som vi også kan se, så er det spanske hold nok... Det er nok det svageste hold her. De er jo ikke vant til de der lange, flade etapper. De vil hellere have lidt bjerge. Vi danske, vi er jo vant til at køre ud af nogle forholdsvis flade veje, og dermed træde nogle gode, tunge mat. Så det, jeg lige vil sige, det udvikler sig som forventet. Tyskland, de ligger helt færdigt op og rode og rundt. Tyskland, de kniver lidt med dem at få deres holdkørsel til at køre. De ligger meget spredt. Der er sådan tyskerne, set, tyskerne ligger totalt spredt. Der er faktisk flere minutter imellem næsten. Det er slet ikke optimalt. Luki, som er en af de svageste rytter, han er faktisk allerede næsten halvanden minut bagefter. Og det er ikke katastrofalt, men det er tæt på. Belgien har også smidt en rytter.
han er røget helt ud af løbet, kan jeg se. Så der er kun de fire mand, der er til gengæld, så ligger de lige inden for 0 sekunder alle sammen. Så det er super, super godt kørt på en holdkørsel. De kører så ikke så hurtigt, kan jeg se. De kører 43 km i timen. Det er altså ikke meget, når det er på en flad rute. Så vi kan også se, at tysker, de 54-53 sekunder har de nu op til Spanien, som kører. De kører faktisk også på 40, men igen, det er fordi, de hænger lidt, så manden ligger forrest for Tyskland. Han er jo nødt til ligesom at vente lidt, fordi igen, det er fjerde mands tid, der tæller, så det hjælper ikke noget, du bare spurter i mål alene. Det er spildt kraft. Så man skal lige have tre mand mere med. Nej, vi har hentet det en halv minut. Og vi kan se, at Loki, han er minutter 40 nu bagefter Tyskland, så han har de sådan set allerede smidt. Det kan ikke betale sig med. Englænderne, jamen, de kører fint holdløb. Fire mand på rad og række, ind igen, 0 sekunder mindre. Så det er bare helt perfekt. Og har også kun 22 sekunder op til Loki nu, så han bliver snart overhalet. Så det er, at man kan nå at få lidt luft der, lige mens han lige bliver overhalet og hænge på dem. Det får vi se. Spanierne, jamen, de henter faktisk lidt ind nu, og Pep han har sat sig op og trækket, ser det ud til, så han ligger faktisk på 1.44 og har Pep op til Bridgie for cycling-chatter. Så det er jeg tror ikke, han ender ham, men han har i hvert fald kørt sig tættere på, og de var over 2 minutter bagud lige før. Og Tommy Vat fra Danmark, 59 sekunder op til den hængende spanioler der. Det skal vi nok nå op til. Danskerne kører i fint holdløb, 5 mand på rad og række, jeg lige vil sige. Der er igen 0 sekunder, det kan ikke være, bedre. 57 sekunder siger den nu, så det er super godt. Og så har vi så, danskerne de kører godt, ikke? Og spanjolerne begynder at se skidt ud for ham, CCSS, der, jeg tror det var ham, det er Julio La Plaza. Han er et minut bagud nu, det kan næsten ikke, det kan ikke lade sig gøre hentet, så han vil blive overhalet af Tommy Vat inden for den næste 5 km, det er ret ud. England, jamen de holder sig sådan set også fint, de har kun 5 sekunder om til Loki, som jo, han har nok givet op, han ligger på en 250 watt, så det han ruller sådan set bare lige så stille. Han har set det år, som han har tabt. Så, Tyskland som sådan, 18 sekunder for at indhente Gilles Deville fra Belgien af. Han må burde snart begynde at se ham, hvis du kører ned på Lars fra Tyskland nummer 5 der, Så vil han nok begynde lige om et kort øjeblik, hvis vi kommer ud af den her by her, så vi kan få nogle gode lange lige stræk. Så vil han måske kunne se baghjulet af Gilles Deville. Nu er vi inden for 10 sekunder cirka, så han bliver hentet lige op af 2 km, så er han hævet ind. Vi kan se ham heroppe foran. Han er 4 bælger, så vi kan til at være opmærksom på, at det ikke ligger på hjul. Det er godt nok. Og hvad med Luki? Han blev hentet. Ja, han er blevet overhat af hele Team Cycle Chat. Han er røget helt bagud, og vil selvfølgelig ryge endnu længere bagud, fordi han bliver også hentet af det spanske hold. Så han er ved at være kontakt. Ja. Vi hopper lige op i toppen igen her og kigger på 2 sekunder, har tyskerne nu op nu. Og der hænger faktisk to bælger hernede, så det bliver hentet nu. Nu er der kontakt mellem de spanske, eller mellem de tyske og de belgiske ryttere. Så de kører sådan set bare lige forbi de der 4 tyskere, der er tilbage. De tager hele flokken, og nu er der sådan 3 tyskere foran. Reglerne siger jo også, at de ikke må ligge på læg der, så de skal hurtigt forbi. Ja, og det kom de også. Det kom de også, ja. Så er spørgsmålet så, nu har de ikke nogen at jagte tyskerne. Kan de så hive sig selv op ved sokkerholderne og sige, nu giver vi altså også lige gas resten af vejen, eller slapper man lidt af? Det ser ikke 400 watt for Lars, der ligger op og trækker, og falder han lidt tilbage igen. Så. De giver sig ikke max, eller også så er de bare trætte. Englænderne kører rigtig dårligt. Nej, det går de faktisk. Så spanierne, de er jo 1.13, så de halder faktisk ind på. Nej, det er i forhold til Loki som hæng, så de er stadigvæk 1 minut og 140 bagefter, efter det engelske hold. Og Triple AC, jamen, han ligger stadigvæk og tager fronten på englænder, men han taber altså tid i forhold til Belgien. Så jeg tror desværre ikke, han kan strække hele holdet for sig selv imod. Selvom han forsøger at ligge op foran og trække sig på plan, så har han altså lige 3 mand, han skal have med sig. Så er der
13 sekunders forskel nu. Vi kører lige ned til danske, de har 13 sekunder til spanierne, det vil sige inden for de næste 3 km, så tror jeg altså, den bagerste mand han bliver hentet i Spanien, men han er så til gengæld også minut bagud. Så det er ikke for, det er en stor indsats, han opgiver selvfølgelig bare. De har stadigvæk minutter og 23 op til holdet, det spanske hold. Det kommer til at tage lidt længere tid, hvis de går over. Men altså igen, danskerne kører, så vidt jeg kan se, de kører perfekt. Det er ikke stadigvæk hold løber høj karat, altså lige inden for sekundet, alle rytterne. Så det kan ikke være bedre. Nu sætter vi lige spurten ind for lige at få højre. Det er jo ham der er spanioler, og den der er spanier. Der er 4 sekunder op til ham nu, så det, hvis de lige giver den skalle, så bliver han hentet om 100 meter. Tiden, ja, den sidste er ved 3 sekunder. Vi kan se ham, han bliver halet ind. Vi har snøren i ham og krogen på. Det er bare op til ham og så forbi. Belgien, de kører så dårligt, der er så langt imellem. Spanien, 44 sekunder nu i forhold til Loki. Den skal vi så huske på, Loki, han er langt bagefter. Nå, så de har faktisk næsten 2 minutter op til englænderne, ikke? Så det er nogenlunde den tid, vi havde før også, 2 minutter. Så den tror jeg heller ikke, spanierne, de når ikke at hente nogen. Englænderne, det er sgu sådan lidt. Hvis vi lige kan få Bridge op, jeg synes, han er, som jeg sagde tidligere, han er skuffet. Han er meget langsom. Vi ved sgu ikke lige, hvad der sker i dag. Ham og AAC, det klarer at køre sammen til mål, uden problemer, men han hænger faktisk lidt. Han hænger lidt Bridge, synes jeg. Eller omvendt, han ligger ikke og tager nogle føringer. Jeg ved ikke, man kalder det at hænge. Han hænger på, men han tager ikke rigtig nogen føringer. Det er Tommy og AAC, der ligger og trækker læsset på det meste. Så AAC, han er kommet ind i kampen igen. Altså, han skuffede på første etape, men jeg tror, han blev nummer 6 på anden etape eller 7. Så det var absolut godkendt. Og her er han helt klart en af dem, som trækker det engelske hold frem også. Hvad siger vi, Loki, han er i minutter 17 efter, han holder sådan set, holder han afstanden, så vi kører lidt ned af der og kigger. Ja, 40 sekunder, han holder i forhold til, at han har en hel hold gemmende bag ved sig. Så holder han den pres rigtig godt gående. Jeg har nok bare stoppet med at træde, og så rulle resten af vejen. Problemet er, at der er 27 km til mål, så det er også sådan lidt træls, at vi ligger og rulle lige så stille der. Hvor jeg lige kigger lidt på tyskerne her, jamen de ligger pænt samlet, de 4 mand. De cykler så til gengæld ikke så stærkt. De cykler omkring 50-51 km i timen, men det er jo ikke specielt meget. Ikke så stærkt, siger du? Jamen, det er jo ikke så specielt meget, når du ligger i et hold, hvor du virkelig kan få noget fart på. Synes jeg jo ikke. Jeg havde jo troet på, at man kunne køre omkring 60 eller noget. Jeg er trods alt blevet cool, det er ikke virkelighed. Men det kan godt være, at jeg er lidt for ambitiøs der på deres vej. Det er jo ikke det første løb, de kører heller. Det skal man selvfølgelig også lige tænke på. Jeg sidder altså lige. Det er altså lige en halvanden time i benene, eller i hvert fald en time i benene fra de andre to løb. Det begynder man selvfølgelig også at kunne mærke, selvom det er en flad etape. Bridgie, nu er han kommet op foran Bridgie og ligger træk lidt, så henter de faktisk ind, nu kan jeg se. Han har nok lige kørt og sparet sig lidt. Nu henter de faktisk per sekund, så indhenter det næsten de andre med sekund, så nu er der faktisk kun 40 sekunder mellem Bridgie. Så Gilles Deville fra det belgiske hold. Det ser fornuftigt ud fra det engelske hold. Jeg tror sgu de napper de der belgier også, så de kan køre sig ind på en anden plads af holdtidsklassen. Belgier, de ligger totalt spredt. Ja. Der er ikke noget læb af nogen. Prøv at logge ind og tage en af rytterne. De ligger helt vildt. Belgien, altså, de ligger samlet, men de ligger ikke samlet nok. Altså, de ligger inden for 10 sekunder eller sådan noget, men det er ikke nok til, at de kan ligge i læger i den. Der er ikke noget draft. Så det taber de altså virkelig meget på. Vi kan også se, de er over 2 minutter bag efter tyskerne. Så det kan jo blive til 5 minutter, inden de når i mål næsten. Ja. Nu bliver den fortabte tysker, Luki, han bliver snart hentet af Peptaz og de andre spanske rytter, de har 10 sekunder op til ham nu. Så det er kun et spørgsmål om tid. De kan begynde at se ham herude foran nu. Det er imellem 10 km, hvad det vil de have deroppe. Det var Morten, der vil have det. Hold da. Det er
gør vi foran med 50 sekunder. Hvad siger du? Vi kører 50 sekunder foran okay. Spanien. Vi har lige fået en mellemtid på efter 10 km. Der forlyder det, at vi er 50 sekunder foran Spanien på anden pladsen. Så den skulle vist være ved at være rimelig sikker. Jeg forventer en af dem snart stopper med at træde derovre og tager sådan en fadøl. Det er ikke sikker. Så vi vil se, 4 sekunder har Pep op til Loki nu, så jeg ved faktisk ikke, om han må hæfte sig på som enlig rytter. Det har vi ikke lige her højt på. Man kan sige, det sker der jo ikke noget ved, kan man sige. Og forbi Belgierne lige med. Ja, nu skal vi lige have Spanierne herop. Sådan der, så var der kontakt, og nu går Moreno og Pep, de trækker lige Spanierne forbi forbi Belgien. Og det samme, vi går op i til englænderne, de er på vej til at nå det belgiske hold, så er der kontakt der også, og så kører de bare ellers alle fire mand forbi. Vi skal huske belgierne, hedder de. Englænder har smidt Peter Robinson, han havde åbenbart problemer igen med sin træner og sit wifi, så han faldt ud af løbet rimelig tidligt, og dermed så starter han jo langt bag de andre, og der er selvfølgelig ikke noget op til. Så det bliver de her fire mand fra England, der skal køre den hjem. Og de har nu 2 minutter op til tyskerne. Det når de selvfølgelig nok ikke, fordi tyskerne kører faktisk fornuftigt. De ligger på ræd og række nu. Kører en 300-400 watt, så det er super godt. Det er ret tydeligt, at danskerne de har trænet det der holdkørsel. Ja. De ligger helt tæt og laver næsten rulleskift, som i virkeligheden. Det skal man jo også gøre der, ikke? Ja. Og vi mangler bare, at de rent fysisk rykker sig herovre. Vi ser bare på ræd og række, på række, ikke? Det kunne være meget fedt, hvis vi lige havde det der, man lige kunne køre frem og tilbage. Det må komme i Kugle Smart Air 2. Der er tydelig forskel i, hvordan de kører. Vi er nede på 37 sekunder lige nu. Og vi kan se op i venstre hjørne på Sørens skærm. Den kæmper lidt med at holde en god frame rate. Det er fordi, han har for billige computer for langsomt grafikkort. Jeg har slået det fra på min, så jeg kan ikke se det. Men det ruller lidt mere flydende over på min. Ja, der har brugt en 3-4.000 kroner på et nyt kort siden sidste år. Nej, den kostede 1.000 kroner, Søren. Ja, det er rigtigt. Nå, okay. Nå, jeg opgraderede faktisk, jeg havde faktisk i min Bicu-computer, har jeg faktisk det samme grafikkort, som Søren han har i hans. Men nu har hans jo lidt mere at lave i dag, hans computer, for han skal lave alle de her videoting og sager også, der skal klippe billeder sammen og sådan noget, så den er lidt belastet. Men jeg opgraderede faktisk min kontorcomputer, den satte jeg over i gul computer, der er sådan på lidt mere fart på, lidt højere opløsning. Sådan lidt. Lad os prøve at se tyskerne. Nu begynder at komme lidt spredning i tyskerne. Nu er der faktisk op til 3 sekunder mellem. Så vi kører altså som kontrolleret længere, som vi går fra. Englænderne derimod, jamen det er lige snor lige efter hinanden. Der er ikke noget at komme efter der. De kører, som de skal. De henter ikke rigtig ind på tyskerne. De er over 2 minutter bag. De taber fast. Belgien, ja, de har tabt et halvt minut til England, så det er også over for dem. Spanien, 1 minut 15, 13, 12, det går hastigt nedad. Dem forventer jeg faktisk også måske, der henter Belgien. Det er ren off-day for Belgien i dag, med sidste pladser i alle løb, så vidt jeg lige kan se. Og det danske hold, jamen 27-28 sekunder op til Spanien, det kan godt lade sig gøre. Vi er jo ikke engang halvvejs endnu, så det skal de nok nå. Så der bliver i hvert fald gået til den på alle tangenter. Og vi kan se helt nede bag os, der ligger Loki. Han ligger og tøller lige så stille, og vi har den spanske rytter, Julio La Plaza, som jo også er en triadet, så vidt jeg lige kunne se ind på hans Facebook-side. Han er altså også, han er også langt af. Han har smidt 1 minut og 20 i forhold til Loki. Loki, som også har smidt. Jeg ved ikke, hvor mange minutter. Belgien, nu har de sat. Belgien, nu ligger de totalt spredt for alle vinde igen. Tyskerne på ræd og række. Englænderne på ræd og række. Belgierne, de sejler. Der er en halv minut mellem den forreste og den bagerste, så der er ikke noget at komme efter med længe. Spanien, de kører også bare, som de skal på dem. De ligger og skifter til køring, og det samme gør de danske rytter. Så det er helt fint. Den napper vi sgu, tror jeg. Så tager vi lige en ølpause igen. Cheers! Danmark 17 sekunder op i Spanien. 16. Thank you.
på watt-tallet igen her på tyskerne. De ligger på 300, lige underkanten af 400 watt for ham, der ligger og trækker, og de andre sådan lige lidt under det. Men 300 watt plus for alle rytterne. Englænderne, jamen AEC, han giver en gas lige i øjeblikket med 500 watt. J.J. Robinson slapper lidt af bagved ham og så videre og så videre. De ligger altså lige på 100 watt mere end tyskerne gør faktisk, så de hælder også lidt ind på, vi kan se på tiden. Der har vi det belgiske hold. De er næsten 2 minutter bagefter nu, og de er spredt på alle vinde, som sagt, så den bliver uhyggeligt svær at holde. Spanien har næsten kun godt et halvt minut, så de henter dem lige om 3 kilometer, så de henter Belgien. Mikmark ligger sig i front for danskere. Vi er nu inden for 11 sekunder af det bagerste spanioler. Ja, så er vi tilbage igen. Der var lige et PC-crash, som gjorde, at hele PC'en skulle ned og vende en gang. Det glæder vi meget. Jeg skal lige have styr på at sætte oppe, så er jeg tilbage om et øjeblik. Vi arbejder lige på at få Sten på plads igen. Men så kommer jeg lige i billedet. Sten har lige haft sin PC vendt om, så publikum kunne følge med. Men vi er ved at være... det er ikke mig, der hedder Sten. Jeg hedder Søren. Der var den. Men Sten er ved at være på plads igen. Og så overtager han kommenteringen. Jeg tror, at vi desværre gik glip af Danmarks overhaling af spanierne. Det var lidt ærgerligt. I'll just say a comment to our international viewers. Unfortunately, we had a computer crash, a blue screen of death, as you know, from Windows. So we were offline like 3 minutes. So we're back on the air and hope to see you for the remaining part of the race, which is around 15 kilometers. Yeah, okay. Der er ikke sket så meget her. Der sker faktisk ikke rigtig noget med min mus, den reagerer overhovedet ikke. Er det rigtigt? Så jeg kan faktisk ikke lige følge med på skærmen her. Jeg håber, at Søren han lige kan følge med over på hans... Der er lidt panik her. Men det skal nok gå alle sammen. Så er der hul igennem på min lus igen. Jamen, tyskerne de ligger selvfølgelig stadigvæk i front. Efter de overtog... efter de overhalede det belgiske hold, der kørte helt agterud. Og J.J. Robinson ligger foran englænderne og trækker dem i øjeblikket. Og AAC, han er faktisk begyndt at hænge lidt, og Bridgie, han hænger sammen med AAC. Så det begynder at smuldre lidt for englænderne. De har tabt små 2 minutter til tyskerne. Der er noget galt. Tommy Watts, han ligger en lille minut bagefter det engelske hold, så hvis danskerne virkelig, virkelig giver en gas her på de sidste 14 km, så kunne det godt tænkes, at de måske kunne hente det engelske hold. De hænger altså lidt rundt omkring. Danskerne kører bare stadigvæk snorlige. Altså, de har smidt limbo siden de røg offline, så er han simpelthen han er mere eller mindre koblet ud af løbet. Han er helt nede på en 17. plads. Spanjolerne, jamen, de er et minut bag efter danskerne nu også, så det ser heller ikke for godt ud for det. Så forstår jeg det ikke, fordi hvis de to... Men ellers helt nede i bunden, der har vi de fire belgiske ryttere, og så har vi spanjolerne og så Loki. Og så blev den allersidste, hvor ligger på 180 watt og 3 watt. Der er ikke nogen slinger i valsen der. Man skulle næsten tro, de havde øvet sig. Det har de så også. Det er ikke noget. De spanioler, de holder dem faktisk også. Det er også 4 mand. Tyskland har ikke ret godt sammen lige nu. Så man kan sige, det lægger op til, at danskerne måske henter englænderne. Englænderne bliver, hvor de er, og så tyskerne, de
de kører den bare stille og roligt hjem. De ligger inden for 2 sekunder, alle 4 mand. Hænger en lille bitte smule endnu, men det er ikke noget alvorligt. Ligesom Tore kører, han lige slipper trådet en gang, så er han op med ham igen. England falder længere og længere tilbage, så der sker ikke noget, og danskerne henter mere og mere ind på englænderne også. Så det er... Hallo. Ja. Det ser fornuftigt ud. Jeg er ret overbevist om, vi får en suveræn dansk sejr her også. I sidste mellemtid ved 10 km, der var vi 50 sekunder foran. Har vi fået en mellemtid ved 20 km? Ja, der er vi 2 minutter og 20 foran på ved 20 km, så vi skal godt nok sætte de små spanske heste frem for at køre den hjem foran dansk. Det tror vi ikke helt på. Det bliver igen en sejr til Danmark, ligesom vi har vundet de sidste 2 etaper sammenlagt. Så spændingen er ligesom ved at gå lidt ud af løbet nu, vil jeg sige. Nu er vi simpelthen så langt foran, at vi nok godt kan udråbe os selv til vinderen snart. Men der er stadigvæk lige 10 km til mål for den forreste mand, som er lige galt fra Tyskland af. Så ham skal vi selvfølgelig lige rulle i mål, inden vi lader champagne i brommen og bringe herud. Skov og Vat, de ligger og skifter til at trække mere foran, eller op foran i det danske. Men danske hold, Pep og Moreno ligger på det spanske hold. Så der er ikke de store indinger der. Det er som forventet Pep og Moreno, der nok skal trække point for det spanske hold. De er de to stærkeste. Og Nimbus, jamen, han holder fast i sin 17. plads der på bag. Nu blev den langsomste af Belgien blev faktisk også overhalet af den langsomste af Spanien. Så det er lidt skidt. Er lyd på? Ja, ja. Okay. Det kan være, du kan tale lidt mere til mikrofonen. Ja, okay. Men jeg kan godt høre dig. Ja, det er i orden. Jeg kan knap nok høre, hvad jeg selv siger, fordi der er både musik, der spiller ham for et eller andet, tror jeg. Ikke lige hvem, der har sat noget musik på. Det lyder som et eller andet dødsmetal. Det passer selvfølgelig godt til at køre noget tempokørsel her. Men det gør selvfølgelig, at vi går ind i livesætningen også, den der larm. Det er der ikke noget ved. Vi kan se, 22 sekunder har danskerne nu op til 21 sekunder. Nu sætter Jacobs op foran. Nu skal det nok være nu. Nu skal vi altså lige have alle de der englænder helt lige i hus. 16 sekunder, det går lynhurtigt nedad nu med tiden. Og Bridger, jeg ser, de hænger stadigvæk lige et sekund efter J.J. Robinson. Så lige tage et vi ud over halen her. Jeg har desværre tyndet lidt ud i folk. Der var en del folk her helt til starten, så folk også stod her i 2 timer med hånden i lommen, og nogle øl og spise kage, det kan man selvfølgelig også godt blive lidt træt af. Selve livestreamen her, jeg går ud fra, den bliver optaget gennem på mor og på din harddisk også, og så bliver uploadet måske senere, fordi... Den er der allerede. Ja, kvaliteten på nettet er ikke lige super i øjeblikket, skal jeg lige sige. Det kan jeg se, vi har den på storskærm her, den er sådan lidt ulden i kanterne, men det kan være YouTube, der ikke lige streamer det i god nok kvalitet. 20 sekunder op, så har Danmark... Ja, så kommer han formentlig god kvalitet, og ellers så ligger jeg også løbende op på min side, så kan man se den der. Men England er jo ikke noget godt. Så er der 6 sekunder til danskerne op til englænderne, så vi kan se dem op foran, de ligger rimelig spredt deroppe. Bridgie og AC, de ligger der og ligger lidt bag de to andre, så de bliver altså overhældet af de danske tog lige om ganske få 200 meter. Jeg vil sige, inden vi når 30, så er det danske hold forbi alle de englænderne. Det ser fornuftigt ud. Spanien 1 minut og 24 efter danske hold, det når de heller ikke. Så ved at have dem. Ja. Så lige i dette øjeblik, så er Tommy faktisk ved at være op på hjul. Så når han lige der. Så kan vi se ham på skærmen, så nu kommer han op på hjul af ham, og vi skal lige have de sidste 2 danskere med op også. Så vi får noget råd der med, hvem der ligger på hjul af hvem. Vi kommer her. Jakob og Tommy lige oppe foran. Skal vi lige have de sidste danskere med her. Morten Musso og Mikmar kommer der. Så er vi lige så småt ved at have samlet på tropperne igen. De rød-hvide farver. Så det kører som det skal. Og ingen anden taber mere tid. De er allerede 3 sekunder bagud for at tage bagerste danske.
Spanien. Jeg tror ikke Spanien. Jeg tror ikke de har 1 minut og 44 til danskerne. Til England. Det kan de ikke nå på de sidste 8. Nej, de kører fantastisk godt. 10 km der. De holder sådan set bare formationen op foran, ruller lige så stille afsted i mål. De kan godt se, at de kan ikke vinde den her. Danskerne kommer bare tættere og tættere på bagfra. Når den formentlig ikke, fordi der er minutter 40, og de har kun 6 km tyskerne. Så det bliver suverænt sejr. Englænderne, ja. 8-9-10 sekunder har de op til danskerne, så det løb bliver også kørt. De må jo heller ikke lægge sig i læ eller på hjul af danskerne, så de er nødt til at holde en vis afstand for, at det ikke skal vække kommissærernes interesse, om man så må sige. Skulle nødt til at have nogen, der blev bortdømt eller smidt ud af løbet for usportslig optræden. Men der bliver tæt løb om den, der tager den samlede andenplads og den samlede tredjeplads. 1 minut og 32. Ja, fordi der er kun 20 point mellem Spanien på andenpladsen. Danskerne halder stadigvæk ind på tyskerne. 1 minut og 41. De har lige vundet et par sekunder igen. De kommer nok ikke ret meget nærmere. Det kan heller ikke rigtig betale sig. Vi er så suverænt langt foran. Så kan man måske jo allerede nu begynde at slappe lidt af og bare rulle imod næsten. En halvanden minut på 5 km eller 6 km. Hvordan var det? Hvornår startede tyskerne egentlig? Var det de startede 2 og gjorde det ikke det? De startede 2, ja. Ja, de startede efter Belgien startede. Og så ligger vi jo ganske fint. Ja, ja. Jeg er mere eller mindre byttet rundt på tilfældet. Det blev startet først, slutter. Ja, Musa er jo med. Han er med. Alle danskere inden for sekunden, så det kører bare som smurt i olie det hele. Tyskland eller England er nu 13-14 sekunder bagud, så de taber lige så stille en sekund pist og pist. Jeg tror måske, godt, at englænderne kan snige sig ind på en anden plads her, uden at sådan helt totalt styr på det. Så, jeg har ikke lige styr på, om det er Spanien eller England, der tager anden plads. Vi også kan nå hen tyskerne. Det må vi jo se. Det skal ikke gå meget galt for dem der. Det er halvanden minut, der ligger rigtig langt bag. Godt og vel op til 1.40, så der er ikke rigtig sket noget. Ja, de skal gerne overhave. Ingen ender 21 sekunder bagefter. Det sejler også bare lige så stille bagud for dem. På et eller andet tidspunkt, så begynder de nok også bare at trille lige så selv. Jeg tror ikke, de kan holde... Hvis Pep han sætter en spurt ind her til sidst, så kan han jo hygge de andre med frem, så tror jeg, at Spanien tager den også. Det er simpelthen ikke kun, ja, så er det store forskel. Og det belgiske hold, jamen de har samlet sig 4 mand aller bag. Det er rent. Altså vent på hinanden. Hun har været kørt. Altså, det er 4 mand, der skal være. Så har vi så tyskerne igen her, jamen, altså, de triller også bare på eget række på 300 watt. Det ruller også lige så stille, og danskerne ligger igen på eget række. Der er ikke så mange ændringer der, så danskerne fortsætter med at køre suverænt. Tyskerne holder nogenlunde deres afstand til danskerne, så, men det falder måske en 5 sekunder per kilometer eller andet. Men der er ikke så lang tid tilbage, så de når ikke at hente. Triple AC har nu lagt sig i front på englænderne. Nu skal han sgu nok have den sidste skalle, og så se om vi kan få minimeret. Vi har 1,4 km til at hente de der tysker. Så. Men de kører fint, englænderne. De kører på meget række, så der er ikke noget... De kommer i mål, som man holder. Det er også det, de på forhånd har programmeret. Det kan godt være, at vi ikke bliver 1, det kan også godt være, at vi ikke bliver nummer 2, og det kan faktisk godt være, at vi bliver sidst. Men vi gør, hvad vi kan, og vi kommer i hold, så kommer i mål, som et hold, og det er sådan set det, der er det vigtigste. Det er jo trods alt også kun for sjov, det her. Der er jo ikke nogen, i modsætning til publikum, så er der ikke nogen præmie til rytterne. Det er kun æren at køre for. Det kan jo også være nok.
Og Eno ligger stadigvæk i fronten for England, eller for tyskerne. Ligger og trækker dem. Og danskerne, de ligger et minut og 36 bagefter, så det er fuldstændig status quo i forhold til for et par minutter siden. Ja, det kan jo være, at danskerne sætter en spurt ind her til sidst for lige at måske få det ned på minuten. Tyskerne har 3 km i mål, så det kunne godt lige skære et halvt minut af, hvis man virkelig, virkelig giver den gas. Det ved jeg ikke, om vi gider. Det er jo lige det. Så, og englænderne er lige et helt minut bagefter nu, så de er mere eller mindre. Vi er mere eller mindre stoppet med at træde ind, og det, vi ligger nede omkring 100-200 watt på, netto har vi hentet på deres. Og belgierne, ja, men det, de ligger sig rigtig flot ud. De ligger på en lang, små lige række. Men det er desværre nede ved 130-140 watt, så ja, det er de har opgivet. Der kunne jeg være med. Ja. Søren, der kan vi da være med. Der kan vi da være med. Ja, 141 watt, der kan jeg også være med. Jeg stiller op næste år. Vi kan se igen, hvis vi går op på Tommy Watt her. Han det er det, vi skal lave en dansk hold på Danmark. Og begynder at sætte spurten ind for at se, om de kan hente de her kære tyskere. Det er vist lige sent nok. Nu er vi nede på minutter 20, de har hentet 10 sekunder inden for den sidste kilometer. Ikke? Men halvanden minut på jeg har tyskerne 2 kilometer. Det er lige optimistisk nok. Og der er ikke rigtig noget at køre for, kan man sige. Vi har suverænt taget den her også. Så det er... Skal vi lige zoome op på tyskerne, lige at se, hvordan de kommer i mål nu her lige om... Bare tage Lars deroppe foran, og jeg kan tage en værst, men det er jo ham, der tæller, kan man sige. De skal lige have samling på tropperne igen. Ja, det var 3 mand, der lige var faldet lidt af der. Nu har de 1,4 km, så nu er det altså nu, hvis de lige skal have lidt... Tyskland, så England, Spanien. Have lidt gas. 400 watt. Ej, Tyskland har kørt overraskende. Pascal, da, han trækker lige. Han trækker lige igen fronten der, Pascal. Han er som sagt på forhånd nok deres stærkeste rytter. Lad han så lige falde lidt tilbage, så sætter han nok spurten ind, når vi rammer 5 km. Nej, han slipper helt, så det er jo sådan. Nej, nu kommer han. Det går det ja, 1 minut og 20, det ligger så meget, meget konstant for danskerne. 1 minut og 20 efter tysken. Det når de ikke. Vi mangler sidst 2 kilometer mangler danskerne nu her, så det er lige så ned på Skovsgård. Vi skal lige se, hvordan 1 minut og 18. Det er på lige at Skovsgård. Jeg kan lige se. Vi vil Skovsgård herovre. Ja, men vi skal have. Vi skal lige se, hvordan det ser 1 minut 23. Ah, det er bare ikke ændret sig. Så lad os lige gå op på tyskerne igen og se dem komme i mål. Bare tage Michael der, der ligger for os. De tyske hold, de kommer i mål nu her, og de har... Ja, hvis tiden passer, så har de kørt på lige godt 52 minutter. 52-15 eller sådan noget, der er skudt på, hvis tidsmanden kommer ind. Det er Pascal, der er sidst. Ja, den for den første. 52-15. Så det var lige nok, som jeg sagde. Og har vi Tommy Watt. Han er første dansker på vej mod. Skarpt for fuldt af Mikmark, Skovskov og Mysø. De kører den bare stille og roligt hjem. De har 1 minut og 11 til England, så der er ikke ingen far på færd, der er ingen god pris. Bridge for England, 1 minut og 10 efter danskerne, og så kommer det ellers bare lige så stille og roligt der. De 4 englænder på rej og række også, så de har også kastet håndkæden, og ingen siger, okay, de holder den afstand her. Så Spanien, 1 minut og 20 op til England, så der er heller ikke noget for det. Så er vi lige Tommy i mål her. Er vi over med Tommy, eller hvem der nu ligger for os? Jakob Skovsgaard, og kan lige fra Skovsgaard kigge frem. Han ligger og kører 500 watt her, så det bliver trukket lidt igen her til sidst. Ja, jeg kunne godt tænke, at de lige har en spurt ind på 1000 watt her, men det kommer vi nok ikke til at se. Eller gør vi? Lige de sidste 300 meter her, så har vi første dansk over målstregen også.
i det her holdtidsspil. Og han havde 600 watt. Kan lige få Mikmak? Fuld gas! Mikmak. Mikmak, ja. Ja, Mikmak, 700 watt. Skal vi lige få den op på 800? Vi skal lige op og... Yes, tak for det. 834, 847. 53, 36. Og så kom hele det danske hold i mål. Nu vender vi så på det engelske hold. De har nok cirka... godt og vel minut op til de danskerne, så det ud til. Så vi venter lige og ser, hvordan det går. Og ja, spanjolerne, spanierne, de ligger inden for minutter 23, så det er, ja, det er stort set status quo for før. Vi venter lige på de blå. Ja, men de kører rigtig dårligt her, englænderne. De kører bare til fornuft. De kører 300-400 watt, englænderne også. Og de slapper altså ikke af, selvom de godt kan se, at den her, den fik de altså ikke. Bridget begynder at hænge lige smule nu her, kan jeg se. Hun ikke, han kommer med op sammen. Vi skal jo lige have fjermand med, det er trods alt hans tid til. Kan du lige tage Bridget der? Vi skal lige have Bridget frem, fordi det er hans tid, der tæller. Og han hænger og han sejler ned igennem. Her. Hvad siger han? Tid, den får vi lige her om lidt. Det bliver lige omkring 55-10 eller sådan noget, han kommer i mål på. Det er skud på. Han hænger lidt her, nu kommer han op til de andre, lige stopper med at trække. Nej, så bliver det jo AC, vi skal have færdig. Så det bliver triple AC i stedet for, han kommer ind om 55-05. Så har vi Spanien, der er tilbage nu her som de sidste. Nej, vi har også Belgien. Ja, nå, Belgien, nå, er de stadigvæk med? Okay, det er bare så længe siden, jeg har set dem. Ja, okay, ja, Belgien, de er sammen stadigvæk med. De ligger på de sidste fire pladser, så der går lige lidt tid, inden de kommer i mål. De er over 2 minutter bagefter langsomste tysker, og han er 3 minutter bagefter langsomste spanier. Så de kommer i mål, mens vi piller ned, tror jeg. Men vi skal nok sende ind til sidste mand, han er kommet i mål. Bare roligt. Vi kan se Moreno, han trækker... Ja, det spanske hold ind til ja, vi ved faktisk ikke lige nu, hvordan Spanien de ender sammenlagt. Det kan blive en anden plads, det kan blive en tredje plads. Det må vi lige se i tidtagerbordet, hvad de siger, når vi er færdige her. Det er rigtigt. Det bliver enten England eller Spanien på anden pladsen. Så meget tror jeg godt, vi kan sige. Og så Tyskland bliver, ja, fire. Det må være sådan, det bliver, uden at jeg lige på forhånd kan sige det. Vi ser, nu kommer spanierne i mål her. Moreno, han ligger mange 150 meter, og så første mand fra det spanske hold. Det sidste mand, vi skal holde øje med, det er selvfølgelig lige øjeblik Iago XT, og de kommer ind samlet alle sammen, så det bliver en sluttid lige omkring. Ups, det er noget væk. 56-24 eller sådan noget lignende. Ja. Så mangler vi Nimbus, som jo blev sat, eller ikke sat, lå så faldt tilbage, skal vi kalde det sådan, for en del kilometer siden efterhånden, han er så sidste dansker, lige så stille ruller i mål på 170 watt eller sådan noget. Så han tager den også bare med. Det er også helt fair. Han tog jo en anden pas på etape 2, så det er velfortjent, at han lige tager sådan en slapper nu her. Ej, Belgien, de har 6 kilometer. Det kommer til at tage lang tid, inden den sidste mand er i mål. Belgien ligger med, ja, næsten 20 kilometer for den forreste af dem, ikke? Så det... Ja, der kommer til at gå mange minutter, inden de kommer i mål. Det vil sige... Sidste dansker, Nimbus, 2,4 km. Så nu lige træder igennem, så vi kommer ham i mål. Det var rart. Fedt spiller over hjørnet. Nu får han en fadøl, kan jeg se. Så ved man, okay, så går det i hvert fald ikke hurtigere herfra. Så. UK. Det var fedt, det gjorde. Der er sådan set fadøl til hele det danske hold. Tommy, han tager lidt vand i stedet, og han har en fadøl også, kan jeg se. Så, ja. Så det er det, som det skal være. Så mangler vi bare lige at få lidt kage, hvis der er mere tilbage. Nu kører bare videre. Hvis vi lige kan prøve at køre ned på ringen, det belgiske hold igen, for lige at se, hvordan de ligger og kører. De ligger bare og kører fint, som de skal. Tiste mand er han også med. De ligger bare på en lang lige linje der, så det... Det er flot kørsel. Desværre bare alt for langsomt. 36. Men altså, det er jo fint, de kan holde hjul på hinanden nu. Det kneb nok lidt før, da jeg kunne forestille mig, at der måske havde været lidt for stor niveauforskel mellem rytterne.
og dermed hvor det virkelig galt, så var der altså nogen, der trak fra, og andre, der ikke kunne følge med. Men, hernede, hvor de ligger på de der 1500 watt, jamen, der kan de jo alle sammen være med, så der kan de fint holde formationen. Kommissærerne, de er i gang med de helt store udregninger her for at finde ud af, hvem der ligger hvor, for at pointe så videre. Allerede nu kan vi i hvert fald godt udråbe Danmark til at være vinder, og vi kan udråbe Belgien til at være samlet taber af det her. Det er der vist ingen tvivl om, når vi ser resultatet af de fire etaper, eller tre etaper af de fem hold. Så, okay. Ja, så småt ved at have resultatet nu. Som sagt, Danmark vinder suverænt. Jeg tror lige, vi får den frem på skærmen nu her lige om lidt. Vi venter så selvfølgelig stadigvæk nogle minutter på, at både Spanien og... Nej, det var den sidste Spanien og så den sidste tysker og så de tre fra Belgien, de kommer i mål. Men mens vi venter på dem, så kan vi jo godt se de tre etaper her, ikke? Altså Pep Tadji. Igen suveræn, der hvor han kører alene, vandt de to første etaper. Danmark igen suveræn, når det gælder om at bare køre hurtigt. Så vi vandt de tredje etape der. Det siger jeg, kunne være med der. Tyskland kæmper sig faktisk ind på en flot andenplads. Når man ser i forhold til de to andre etaper, så er det faktisk rigtig, rigtig godt gået. Fordi, hvad har de af bedste placering i 9. plads til Michael Henne på første etape? Det var sådan set det, de havde inden tredje. Så som jeg vist nok nævnte, ja, det går over, at det var Belgien, jeg sagde, så kunne den faktisk godt tyde på, at de har kørt og sparet sig lidt. Og så håber på, at de kunne tage den her til sidst, men jeg må lige sige, at de ikke lige får kigget på de danske drenge. Vi skal lige have totalscoren. Der bliver de altså også. Ja. Er det den, vi har herover? 732 til Danmark. Ja, dem har vi. Ja. 542 til Spanien. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre det her, men nu tager vi lige scoren her. Altså, Danmark samlet, altså alle tre etaper lagt sammen, har fået 732 point. Spanien 542 point, England 497 point, Tyskland 465 og Belgien 314 point. Så suveræn sejr til Danmark, og en suveræn anden plads til englænderne, eller til spanierne også, og en fornuftig tredje plads til England ligesom sidste år. Tyskland og Belgien, ja, de må så klare sig uden for medaljerækkerne desværre. Og så vidt vi ved fra kommissæren, så har der ikke været nogen uregelmæssigheder. Der har kun været en enkelt rytter eller to, som har tabt sig et kilo. Det er jo tilladt. Kan vi høre, hvad de siger dernede? Så det ser fornuftigt ud. Der skal vi høre, hvad kommissæren har at sige? Jamen, der har ikke været nogen problemer af nogen som helst start endnu. Så det har kørt glat. Folk har overholdt de spilleregler, der har været. Og sådan skal det jo være. Og til Bekuls forsvar skal jeg også sige, at det har bare kørt, som det skulle. Vi havde som sagt et crash på Sørens computer. Det var ikke Bekuls skyld, tror jeg, men min har i hvert fald kørt perfekt med de der sædvanlige 10 sekunders stop, jeg har engang med på min. Men det er nok min computer, der er syg, men den kører trods alt. Så vi kan lige gå og kigge på de danske rytter, om de er ved at være igennem deres øl. Ja, det har sukket godt i den, kan jeg se. Så det er kun Michael, der sidder og cykler lidt stadigvæk deroppe, men han har nok bundet sin øl, så det er fint. Vi slår lige over på løb igen og ser, om de er ved at komme mod Loki der fra Tyskland. Han ruller stadigvæk lige så stille. 1,7 km har han til mål, så
hvor han ikke kan, kommer i mål om 3-4 minutter eller sådan noget. Jogi, han er altså droppet ud i mit løb. Okay. Han havde lavet en flyverskyld, ja. Og Vincent fra Belgien af, jamen altså, han ligger og kører foran, men der er ikke rigtig nogen af de andre, der gider at følge med, så han, næste mand er 4 sekunder bagud, og det, der er ikke noget at kæmpe for, det er bare at kæmpe sig i mål, så får man nogle point, ikke? Det, der er ikke så meget, man gør den bagerste Belgier, han mangler over 3 kilometer, så det er lidt surt, når man har... Ja, så sten, så fik jeg også endelig... Så fik Søren også Møller nu, og nu er min tom. Så jeg kan ikke have en lille chef. Men skål. Cheers. Og tak for kampen. Jeg må gerne takke. Jeg ved ikke, vi har haft den endelige stilling frem på skærmen. Der er ikke så meget mere at vise. Vi skal tage den igen. Vi kan lige tage den igen her, for lige at gå op og analysere lidt mere på de enkelte etaper. Så lige kører lidt op af. Skal de finde browseren? Den var der. Okay. Ikke sådan med alle de skærme. Nej. Som sagt, Pep, suveræn. Kigger på det danske hold, især i etape nummer 2, der var vi jo rimelig suveræne på alle sekundære placeringer, lige sige i hvert fald fra 2 til 6, det var danske rytter, ikke? Og etape 2 så sådan her ud. Ja, det var faktisk ikke lige en rytter, det var ikke lige en etape, som burde ligge til danskerne, men... Men jeg kender, som sagt, ikke ret meget til de spanske rytter, så det kan godt være, at det er nogle andre tungere typer, end dem, som var med sidste år, hvor jeg mener, de klarer sig sådan forholdsvis fornuftigt. Men ellers, som vi ser, Tyskland og Belgien, de ligger sådan meget spredt. Altså, der er 10 placeringer mellem den første og den sidste, ikke? Så det har været meget, meget, meget spredt på de to første etaper. Så som jeg sagde før, så jeg er faktisk overrasket over, at Tyskland klarer sig så godt her på den sidste, ikke? Altså, når man ser på den første, der havde de en på 9. pladsen, så havde de en på 23. pladsen. Og på anden etape, der havde de en på 11. pladsen og en på 23. pladsen, ikke? Så de har været spredt for alle vinde på de to første etaper, men på den her, hvor de skulle køre sammen, der lykkedes de faktisk for dem, ikke? Og kan man sige, at havde pointfordelingen været lidt anderledes på den her, havde det været 2 points forskel her også på den sidste etape i stedet. Sidste etape i stedet for 25, jamen så har de måske nok ligget lidt mere tæt, end det egentlig går. Kommer Loke i mål her. Ja. Triller lige så stille derinde af med 180 watt. 200 watt. Nu skal han lige op over 200 de sidste 10 meter her. Sådan der. Task, der. Så var der øl til mig også. Og så Belgien til sidst. Ja. Så venter vi kun på Team Belgium, de kommer ind over, og der kan altså godt gå, lidt tid. De mangler stadigvæk næsten 2 kilometer. Så med 32 snit, så tager det 4 minutter. Der er jo publikumskonkurrence stadigvæk. Bare lige for at repetere, kommer den her. Men det er først klokken halv, tror jeg, der er præmieoverrækkelse. Så det når vi ikke at sende her på kanalen. Men jeg er sikker på, at det kommer på hjemmesider og Facebook-grupper og alle mulige steder. Senere, når der er fundet en vinder der. Der er nogen, der har sendt det der billede med ølen til England.
Ja, men så er vi tilbage igen. Vi venter jo stadig på, at Belgien kommer i mål. Okay. Jeg sidder lige og følger lidt med på chatten inde på CycleChat. Der er jo selvfølgelig en masse kommentarer derinde også. Der er de jo siddet og fulgt med på livestream, og de er selvfølgelig lidt sure over, at, at livestreamen brød ned. Men som sagt, det var en computer, der crashede. Det er jo, hvad der sker. Men ellers så ønsker de i hvert fald danskerne tillykke med sejren, ikke? Og jeg kom i lidt spøj til at love, at hvis England de vandt, så fik jeg lavet en tatovering, hvor der stod worthy på min ene, ja, min ene balle, og det holdt heldigvis ikke stik. Så det er det, jeg er taknemmelig for. så, men altså, det blev altså dansk sejr, som forventet, og endda en rimelig suveræn en, måske endnu mere suveræn sidste år, hvor vi vist nok hævde den hjem på velodromen, så vidt jeg husker. Men i år, der klarede vi den altså ude på vejene. Så nu har vi alle i mål også, kan jeg se her på min skærm. Og sidste mand kom ind i en time, 9 minutter og 44 sekunder cirka. Så det var en rigtig god holdtidskørsel. Men altså, som sagt, på becoolnationscup.com, der finder I resultatet for dagens løb, ikke? Og det blev altså som sagt en sejr til Danmark. Rimelig suveræn foran Spanien, og England på tredjepladsen, Tyskland på fjerdepladsen og Belgien som det sidste hold. Så det var fantastisk. Jeg tror, jeg mangler lige min co-speaker Søren her, som er ham, der styrer selve livestreamen, så jeg ved ikke lige, om jeg lige kan få noget andet frem på skærmen her. Jeg har i hvert fald klassementet nu her. Jeg ved ikke, om den bliver vist på livestreamen. Der er lige 10 sekunder forsinket, så Søren, vi skal til at runde af nu, tror jeg, fordi alle mand er kommet i mål, og der er så meget mere at sende. Har vi alle mand i mål nu? Ja, de er i mål. Ja, alle er i mål. Jeg var lige ude og lede efter en nøgle til bilen, så jeg kunne få fat i en pokal. Okay. Det var egentlig tanken, at vi skulle slutte af der med et fællesbillede. Men det kunne jo se ud som om, at det når vi ikke. Vi sender stadigvæk. Vi sender stadigvæk. Godt over. Hvis du har fundet pokalen, så kan du godt over gå over. Det har jeg ikke. Jeg ved, hvor den er, men jeg har ikke nøgle til min bil. Jo. Øjeblik. Vi er ved at få organiseret lidt billede her. Aftalt. Så vi lige det her væk der. Den der. Sådan. Så har vi et rigtigt billede. Det er så smart. Vi mangler lige en dansk. I mellemtiden kan vi jo lige sætte den lille trailer på her. Yeah.
Jamen, vi er lige ved at gøre klar til overrækkelse af pokalen, og den her mikrofon, den er ikke helt optimal, men ja, vi er tilbage om ganske øjeblik, så skulle vi gerne have holdet samlet, og så skal vi have en pokal. Er der øl i pokalen? Vi trækker vandet her. Jeg vil gerne give jer en lille anerkendelse. Nu vil vi ikke rykke for tæt på, fordi nu står vi jo her og... Mange tak, hvor er det fedt. Godt. Tak skal du have. Så tager vi godt nu lige ved næste år. Ja. Det der lige er sket her, det er at Jakob og Morten og mig selv undertegnet har fået en et par flasker vin eller en flaske vin for vores indsats i BK-ligaen. Så det er det, der foregår lige nu. Vi håber stadig, at vi kan samle holdet. Men det ser ud som om, det er lidt problematisk, så jeg ved ikke helt, hvad der sker. Jeg har også det, hvor jeg hører, at de er jo ikke fuldt på listen. Nå, hvad synes jeg, ikke? Jeg har ikke fundet den.
Det virker som om, der er ved at være samling til et gruppefoto nu, så måske der er håb om lidt. Vi stiller jer op derovre. Nå ja, der er to. Kan vi ikke tage den først her? Så kan jeg, lukke det her video sjovt ned. Så hvis de bare står over der, så kan vi tage et billede bag. Så tager du et billede. Så tager du først. Præcis. Hvad så? Jakob, er vi klar? Så kommer du over. Ja, ikke? Så tror jeg, vi er ved at være klar. Så har vi det danske hold samlende her. Og det var jo en fin førsteplads, som Danmark har fået. Det er godt kæmpet, drenge. Der er en pokal til holdet. Jakob, er det dig, der er holdkaptajn? Så stort tillykke til det danske hold. Skal vi give dem en, skal vi give dem en hånd? Ja, det er en ordentlig opstilling der, så godt kæmpet. Og måske en kommentar til, hvordan er det egentlig er gået? Jamen, det er gået overalt. Det er jo suveræn på alle etaper, troede, så det har bare været en fornøjelse. Og du smed kæden et par gange, så jeg? Ja, det var sgu ikke med vilje. Og strømmen måtte også tages et par gange? Ja, det var lige lidt... Men sådan det jo. Det er super godt. Ja, men tillykke med det. Den skal drejes rundt. Ja, det var så de sidste billeder her fra Cykelsport Silkeborg. Det har været en forrygende dag med masser af mennesker. God stemning. Der var øl til alle. Kager fra lavkagehuset. Og så tror jeg, vi slutter af her. Og siger vi tak for i dag. Sten han er desværre ikke. Så det bliver mig, der slutter af her. Og så håber vi, vi ses igen næste år. Der var Sten. Sten, hvad siger du? Skal vi lige få dig ind i billedet her? Hvad gør vi så? Jeg tror, jeg går sådan der. Og så tror jeg, sådan der. Sådan der. Så var det var et lille bitte billede af Sten. Og jamen, jeg vil også sige tak for den her gang. Nu siger Søren går nok til næste år, men vi har jo også noget, der hedder Champions Cup. Så dem, der sådan ligger der i mellem 10 og 12, eller 10 og 10 og 20 i den danske liga, I kan godt se at komme i gang nu, fordi Champions Cup, hvornår er det, vi har det? Er det om en måned eller sådan noget lignende? Lige efter sæsonafslutningen, ikke? Præcis. Der er det altså de 10 bedste i Q-ligaen, der skal køre mod hinanden. Det bliver formentlig hjemme hos dem selv, men måske livestreamer Søren og mig. Søren og jeg det igen, ligesom sidste år. Det må vi lige se, om vi kan få vores setup til at virke og spille, og uden crash. Ja, også, der sidder vi jo på hver vores lokation, jo. Ja. Så skal det til at spille sammen. Knap det er lidt nemmere, når vi sidder sammen, jo. Ja, ja. Præcis. Så det ser vi frem til. Ellers så vil vi sige, hej hej herfra. Hej hej. Ciao for now, som Michael Knudsen siger.